Velkommen her til sæsonens tv-premiere fra den danske første division Dart. Vi er i aften klar fra Røverstuen i Skørping, lidt syd for Aalborg, hvor slaget i aften skal stå mellem Aalborg og Randers. Det er den tredje kamp i sæsonen for begge hold. Begge hold var i aktion i lørdagens første spillerunde. Og Daniel, sådan en kort status på det. Aalborg, de får to nederlag i sæsonpremieren, og hvad er vigtigt for dem i dag? Ja, men for Aalborg er det rigtig, rigtig vigtigt at komme ud og få et, om ikke andet, rigtig, rigtig godt resultat. Det kan godt være, at de taber deres to kampe her i weekenden, men til gengæld så spiller de egentlig noget helt okay dart. Og kampen i dag, det må også rangeres som en af dem, de skal ind og få et point for at undgå nedrykning. Ja, og de møder altså Randers, der ja, modsat Aalborg får to sejre i weekenden og slår blandt andet Åben Rå og Royal, to rigtig stærke hold, så hvad er den reelle chance for Aalborg i dag mod Randers? Den er ikke særlig stor, det må være ærligt at sige. Aalborg kommer og har ikke det hold, der på papiret skal til for at slå Randers. Men til gengæld, altså, de har leveret godt spil, og de har nogle gode, stabile spillere med. Så selvfølgelig, muligheden den er her, om ikke andet for at få et point med for kampen. Og ikke uvæsentligt, så har en spændende udskiftning fra Aalborgs side.
Uffe Brunner, den tidligere landsholdsspiller, er taget ud af holdet til dagens kamp og erstattet med Allan Tonnesen. I manges ører nok et ret ukendt navn, men landsholdsspiller tilbage fra start 90'erne og en mand, man jævnligt har set. Hvad kan det have betydning for et hold som Aalborg at få sådan lidt en joker ind til sådan en kamp her? Jamen altså, det kommer også som et chok for os, og på samme måde der vil det også komme som et chok for Randers. Det er tit med de her spillere, som har haft en gloværdig baggrund, at de kan komme ind, og så kan de levere nogle rigtig, rigtig gode præstationer på dagen, fordi de ganske enkelt ikke har det her forventningspres, der er ved en spiller, der er vant til at spille weekend efter weekend. Så det er helt klart en spiller, som vi skal holde øje med, som kan være en afgørende faktor for, hvilken vej den her kamp den ender. Og forventningspres, Randers til gengæld stiller med flere stærke navne, og stærkest af dem nok Mogens Turbo Christensen. Forventningspres, er det rimeligt i forhold til en mand som Mogens Turbo? Ja, Mogens han tager afsted her til den 23. Til EM. Og det er klart, at han som A-landsholdsspiller skal ind og vise hans værd på landsholdet. Selvfølgelig har han ikke det her pres med, altså han ved, at han er udtaget. Men det er klart, at han skal ind og få en god start og få noget selvtillid med, fordi at, der ligger mere i den her kamp end bare at vinde. Og Turbo er blot den ene af dem. En anden af de store profiler fra Randers, det er jo John Nesse Thomsen. Spolede vi tiden et godt år tilbage, så var han altså Aalborg-spiller. Så tog han en halv sæson i potten, røg tilbage til Aalborg og spiller altså nu i Randers. Hvad er det for en tunge på vægtskålen? Hvad skal man sige? Aalborg har afgivet ham, og nu står han altså på modstanderholdet i dag. Jamen udover at John Thomsen han er en mildest talt farverig spiller, så kan han nok godt levere. Han har flere gange været inde omkring Bruttolandsholdstruppen, og han har spillet til at være med de allerbedste danske spillere, så han er helt sikkert en spiller, vi skal lægge mærke til i dag. Ja, og lige for at runde de andre opstillinger af, Aalborg stiller altså med fire spillere. Det er Allan Tonnesen, som vi var inde på før, så stiller de med Brian Nymark, Per Bertelsen og så bundrutineret Sten Lysen også. Fra Randers side stiller de som sagt med Mogens Turbo Christensen og Jørgen Nesse Thomsen, og desuden har de Peter Olesen og Thomas Laversen med i aftens kamp. Så Daniel, lidt bud på resultatet af sæsonens første tv-match her mellem Aalborg og Randers. Jamen, jeg gætter på en rimelig sikker 10-6 sejr til Randers. Ja. Jamen, lad os se. Vi er klar om ganske få minutter med de første pile. Vi ligger ud her fra røverstuen i Skørping, og vi holder en ganske, ganske kort pause. Og så er vi tilbage med mere dart og den første kamp om ganske kort tid. Sælge der til andre unge mennesker på alder med dig selv. Hvad skulle du så sige? Prøv det. Det kan ikke skuffe jer. På spildart.nu giver vi dig en oplevelse af, hvad det vil sige at dyrke dart som en seriøs sport, uanset alder. Klik ind på Danmarkskortet og find en dartklub nær dig, hvor du kan prøve talentet af via klubber i hele landet. Spil dart nu.
Velkommen tilbage her til ikoniske Røverstuen i Skørping, lidt syd for Aalborg. Vi er så småt ved at gøre klar til at få opgøret mellem Aalborg og Randers sat i gang i billedet lige nu. Ser vi altså Aalborgs Brian Nymark og Randers-spilleren Jørgen Thomsen, som altså skal på, på banen her i aftens første kamp. Skulle der sidde nye serier herude, så skal vi lige fortælle, at sådan en dartkamp her mellem to hold består af 16 individuelle singlekampe. Og det betyder sådan, at når de er spillet, så kan sådan en kamp ende alt fra 8-8. Og så med sejre til et af holdene på henholdsvis 9-7, 10-6, 11-5, 12-4, 13-3, 14-2, 15-1 eller 16-0, alt efter hvor dygtig man nu er. Og der bliver spillet på to baner, det vil sige, at vi skal ikke se alle 16 kampe her på, på tv i dag. Vi ser altså kun de 8 af dem, der er udvalgt til tv, og det er de kampe, hvor det er Aalborg, der har udlægget. Vi er altså kommet i gang med aftens opgør her, og som sagt er det Brian Nymark fra Aalborg mod Jørgen Thomsen i billedet her. Og igen, velkommen til Daniel Tybel, vores ekspert kommentator her i aften. Brian Nymark, Jørgen Thomsen, en ganske kort vurdering. Hvad kan vi forvente os af det her opgør? Vi kan forvente os et opgør, hvor Jørgen Thomsen er favorit. Og desuden så kan vi forvente, at Brian han skal levere noget af sit bedste dart for at overhovedet være med i den her kamp. Ikke at jeg skal underminere Brians evner som dartspiller, men Jørgen Thomsen, han burde have klassen til at vinde den her rimelig suverænt. Ja, og en ganske lige start på opgøret her, må vi sige. Brian Nymark står på 118 for en enkelt 20, og gik tydeligvis efter en endnu en triple 20 for at komme ned på en lukning. Jørgen Thomsen ind på 130, og Daniel, er det en mulig check-out for Jørgen? Ja, det er det. Det kræver en triple 20 nu. Det får han så ikke. 25 scoret, så 105 tilbage, og han laver en 7, og det er 32 scoret. Han står på 98 tilbage nu. Ikke optimalt for Jørgen. Nu hvor Brian han laver en dobbelt 20, en 10'er, så mangler han dobbelt 5. Han buster scoren. Men nu så vi Jørgen før at lave 32 og spille sig ned på 98. Det er ikke optimalt. Og nu vil han bare få en stor 20'er. Og ja, jeg skal altid sige, at jeg forstår ikke det matematiske i, hvad han havde gang i der. Nej, han kan være heldig, at han får en triple 4, trods alt det går ned på 48, men han burde nok fortsætte i 20'eren for at komme ned på 40 igen. Nu står han altså på de 48 her. Ja, og det er Brian, han har dobbelt 5 tilbage, hvis han kommer igen. Og det er altså ikke en givet dobbelt. Det er på. Og nu har vi jo set, at Jørgen han klikker på dobbelt 8 på 16. Det vil sige, at Brian han kan komme til her med det første sæt. Men det er som sagt ikke en givet dobbelt. Det er altid en dobbelt, der er pas på. Og det er det eftersom, at hvis der du laver en 5'er, så kan du ikke bare gå ind på dobbelt 2,5. Hvis der du går ind og laver en 5'er på første pil. Ja, og så lukker Jørgen det første sæt. Og lidt følelser her også fra den tidlige Aalborg-spiller. Han selvfølgelig gerne gør en god figur i dag. Lidt problem med en kommentatorlyd, der ikke går fuldstændig skarpt igen. Vi har lidt desværre lidt lang afstand mellem vores teknik og vores kommentatorposition her i aften, men vi er ved at løse det, og vi står lige nu meget tættere på banerne, og kommentatorlyden skulle gerne være okay igen nu.
Vi er lige nu i gang med lige at løse de her tekniske kommentatorproblemer. Vi skal selvfølgelig beklage, det er første gang, vi kører med det her nye kommentatorkoncept og i hele tiden det her nye tv-koncept, så der er lige nogle enkelte udfordringer, der skal løses. Lige nu er vi uden tv-billeder fra vores produktion her på kommentatorlyden, så vi er ikke lige nu i stand til at kommentere, hvad der sker på banen. Det er vi så igen. Vi håber, at lyden forbliver i orden hos jer, ellers så har vi folk, der er godt i gang med at løse det, så I ikke skulle blive alt for generet. Men stadigvæk altså her, Jørgen Thomsen stadigvæk foran 1-0 her, hvor de er i gang med andet sæt mellem ham og Brian Nymark, og Jørgen Thomsen, man scorer på 100. Så skulle vi gerne have løst alle de tekniske komplikationer, og imens vi har råd på det, så har Brian Nymark altså udlignet til 1-1. Og det er tankevækkende, at de har altså de har det, man kalder brugt hinandens udlæg. Jørgen Thomsen vinder første sæt, som var i Brians udlæg, og Brian har så vundet andet sæt her i Jørgens udlæg. Og skal vi følge den tradition, jamen så skulle det være Jørgen Thomsen, der tager Brians udlæg igen her, og godt på vej til det, må vi sige. Ja, og det er egentlig også det, jeg forventer. Det er også dejligt at se, at de har været så tålmodige og kun at ville spille 2 sæt, mens det var, at vi skulle få styr på de her tekniske problemer, så vi ikke er kommet alt for langt bagud i forhold til det. Ja, vi må indrømme, at hvis det var en Mogens Tore på Christensen eller Sten Lysen, der har været på, så kunne vi potentielt have været færdige med kampen på nuværende tidspunkt. Ja, det har været lidt ærgerligt. Det er fint, at de lige venter på os. Det ser dog ikke ud til, at de selv er blevet informeret om, at vi er på ret køl igen. Det er ikke fordi, de laver de helt store scorer. Og Jørgen, der får en rigtig vigtig triple med her til sidst. Brian Nymark er med en triple 5 og mangler nu 96. Og det, og det er fremragende lukket. Jubelbrøl fra både Brian Nymark og holdkammeraterne fra Aalborg Dart Club, der er mødt op i dag. Og ja, Brian er altså foran 2-1 nu. Og det der virkelig er flot af Brian her, det er, at han går ind og laver en triple 5 på den allerførste pil, og Jørgen Thomsen, han står på 52. Det, der er imponerende her ved Brian, det er, at han går ind, laver som sagt den her triple 5, og så lader han hovedet koldt, i stedet for at stå tilbage og miste rytmen. Så går han ind og kaster bare sin næste 2 pile, får en triple 20, og han ved præcis, hvad det er, han skal på den sidste, og får en ren, sikker og lige centrum af dobbeltatten. Fremragende flot spillet. Og så er der altså pres på Jørgen Thomsen her, for også et skidt udlæg her på det fjerde sæt. Kommer måske godt igen her. Og det er altså en af de her kampe, der kan blive utrolig afgørende for selve kampen. Brian, som er undertippet til den her kamp, det må vi være ærlige at sige. Så hvis han kan gå ind og få den første kamp her og få sat et kryds hos Aalborg, så vil det være en overraskelse, og det vil helt sikkert være noget, der kan være med til at booste holdet her fra start af. Og samtidig så må vi erkende, at Jørgen han har en tendens til, at hvis det ikke kører for ham i første hug, jamen så kan det have betydning for ham i hans resterende 3 kampe, så det er både en indflydelse hos Aalborg rent psykologisk, men også hos,
hos Randers og i særdeleshed Jørgen, som vil være rigtig, rigtig tilfreds med at kunne gå ind og lave et comeback her for god selvtillid med til resten af kampen. Ja, lige nok så for Jørgen Thomsen, det her med, at han er flere omgange nu har været Aalborg-spiller og stammer herfra. Hvad er det betyder for Jørgen at gå ind og gøre en god figur netop i den her kamp? Ja, nu kender jeg jo ikke Jørgen som person, men Jørgen han har skiftet mellem et par klubber her de seneste sæsoner og havde jo også et ophold hos Potten sidste sæson. Og det vil betyde, altså Jørgen han er godt klar over, at man skal være ydmyg, når man kommer til en ny klub. Og han er rimelig ny i Randers og kommer direkte ind på deres første hold. Det betyder altså også, at han har noget, han skal præstere fra start af. Og hvis han kan gå ind og præstere godt mod hans tidligere holdkammerater her i den allerførste kamp i sæsonen på TV, jamen så vil det betyde rigtig, rigtig meget for ham. Jeg må sige en lidt usikker start fra begge spillere. De har jo også prøvet det her TV i sidste sæson, så det er formentlig ikke de her spotlights, der gør den store forskel, men som regel dagen er også den første kamp i sådan en holdkamp her, er vel også som regel lidt nervøs. Den vil være nervøs næsten uanset hvem, der stiller op. Jørgen, han har også, han ved også godt, at det er jo selvfølgelig hans tidligere holdkammerater, og han har noget, han skal bevise. Han vil selvfølgelig have dårlig smag i munden, hvis det er, han tager hjem, og så lider fire nederlag her. Han har noget, han skal bevise. Og det er en rigtig dårlig start, han får lavet her på de 124. Ja, ikke så langt fra 20, men det er altså marginalerne, der afgør, om det er succes eller fiasko. Lad os se, Brindemark her mangler 38, og det er altså Mats Pile. Dobbelt 5 tilbage. Og den får han der! Til Brian Nymark, og ja, faktisk mens vi fik lukningen her for Brian Nymark, så fik vi også afgjort kampen over på siden, på vandet siden af. Hvor det var Mogens Turbo Christensen, der må vi sige, som forventet slog Allan Tonnesen. Og dermed efter de første to runder, så er stillingen altså 1-1 her mellem Randers og Aalborg. Ja, og det er egentlig en fornuftig start, Aalborg. Det er at vinde over Mogens Christensen, det er ikke på nogen måde givet, og det tror jeg også, at Aalborg de havde været noget mere end blot rimelig tilfreds med at have gjort. Så det er selvfølgelig utrolig vigtigt for dem, at Brian han tager den her sejr mod Jørgen, som på papiret måske i virkeligheden også er Randers' anden bedste spiller. Ja, det må vi sige, og selvfølgelig heller ikke uden grund, at han er vidt omkring Oslo landsholdstruppen, men viser altså også her, at der er måske lige et stykke vej endnu. En kamp som den her mod Brian Nymark, den bør han selvfølgelig sikre sig uden de store vanskeligheder. Vi er så småt ved at få spillerne på banen til vores anden kamp her på TV-banen i aften. Det er fra Randers, som vi kan se på skærmen, Thomas Laursen, og han møder det, vi nok kan tillade sig at kalde Aalborgs profil, Sten Lysen. Uden at have set Allan Thonnesen i aktionen og se, hvad form han er i, så må vi nok indrømme, at Sten Lysen, det er nok ham, Aalborg skal sætte deres lid til, eller hvad? Ja, uden tvivl. Sten, han viste sidste sæson et fremragende niveau, og ikke mindst på TV, hvor han var utrolig god til at holde næverne i ro, og hvis han kan gå ind og levere en stabil præstation her mod Sten, og da Thomas han begynder at vise næver, jamen så har Sten allerede en fordel der. Ja, jeg tror, vi så Sten i sidste sæson. Han lavede faktisk den højeste lukken i hele vores TV-transmission sidste år på 160, så vidt jeg husker. Og det viser selvfølgelig ikke bare, at Sten er en rigtig dygtig spiller, men også, at det her TV, det måske finder det bedste frem i Sten. Ja, altså han er en spiller, der har vist sig at finde sig så dels godt tilpas på TV. Om det er fordi han elsker kameraet, eller om det er fordi at han bare formår at holde alt ude og holde fokus på selve darten frem for at skulle fokusere på, hvad andre de tænker om hans spil. Jamen, det skal være usagt. Men om ikke andet, så må vi bare gå ud fra, at han spiller virkelig stabilt på TV-banen. Og det skulle ikke undre mig, hvis han skulle gå hen og tage kampen her mod Thomas. Og så er der kamp fra stregen her allerede fra de første par kampe. Ja, og på bane 2 derovre, som vi ikke har TV på, der er der selvfølgelig også en kamp i gang lige nu, og det er fra Aalborg, er det Per Bertelsen, der møder Peter Olesen fra Randers, og vel egentlig også en ret lige kamp i vente der. Det må man sige. Peter, han har udlægget den kamp, og det er ganske enkelt det, der kan være afgørende for lige præcis den kamps udfald. Det er helt sikkert en af de aller vigtigste kampe i den her kamp, der skal vise styrkeforholdet mellem de to hold.
Ja, det der tit afgørende i de holdkampe, det er jo selvfølgelig, at, at man har nogle store profiler på nogle af holdene, som man forventer tager 3 eller 4 sejre, og så gælder det netop om ikke at have den her spiller, der tager jo alle sine 4 kampe. Det kan tit være det, der er afgørende, hvis kampen bliver tæt, så det er de her kampe mellem 3. og 4. manden på begge hold, det er typisk den, der måske ikke kan være det afgørende for, hvem er det, der får momentum, og hvem er det, der får dykket. Og det er faktisk en god point, du har der, fordi at Brian, han gik ind og får en rigtig, rigtig god og vigtig sejr mod Jørgen, som vi så tidligere. Og Brian, han må siges at være, ja, lad os sige det som det er, blandt det tynde øl på det her Aalborg-hold. Og det, at han går ind og vinder den allerførste kamp, jamen det kan betyde så meget for ham. Altså nu har han været inde og præsteret godt mod hans tidligere holdkammerat og en af Randers' rigtig dygtige og gode spillere. Og det vil kunne sætte hans næver på ro, og så vil han kunne præstere fuldstændig, som han skal i resten af kampen. Nu kan det ikke bare længe, inden vi får opgøret i gang her på TV-banen. Spillerne står lige nu og kaster de afgørende opvarmningspile. Thomas Laursen fra Randers, altså heller ikke en spiller, der har spillet i Randers i hele sin karriere. Startede sidste sæson i Dronningborg og kom så til Randers midt i sæsonen. Og har altså formået at blive sig fast på første hold her i Randers. Så fik vi altså opgøret i gang her mellem Sten Lysen og Thomas Laursen. Og der er rigtig fornuftige udlæg fra netop Sten Lysen med 100 point. Og det, der er rigtig vigtigt og vil være afgørende for den her kamp, det er, hvordan de to spillere de går ind og starter. Vi ved fra sidste sæson, at Sten han bliver ikke tydeligt hæmmet af at skulle på tv. Han formår altså at lægge nerverne fra sig, selvom der er folk, der kigger med. Det samme kan vi ikke helt sige om Thomas, så det er vigtigt for ham at gå ind og præstere godt her i de allerførste indgange og få et par gode tripler og et par gode score med. Og det ser vi også, han har startet ganske fornuftigt på den her kamp. Vi skal også huske på nu, når vi snakker om det her med at være det tynde øl på de her hold, så er der jo ikke nogen, der er tyndere øl end andre. Det er jo første divisionsspillere og har selvfølgelig alle sammen et rigtig højt niveau, et rigtig højt dartniveau. Det må man sige. Altså bare fordi, at man er fjerde mand på et første divisionshold, jamen det siger alligevel noget om, hvor god man er. Der er virkelig stor og god kvalitet i den danske første division, og der er skarp konkurrence om at være med på de her første divisionshold. Og det er kun blevet mere attraktivt at flytte til de her første divisionsklubber, efter det, vi har fået tv på. Så der er oplevet skarpe konkurrence i forhold til netop at kunne spille på de her første hold. Så blot fordi man er tredje eller fjerde mand på de her første divisionsklubber, så første hold, jamen, du er stadigvæk en virkelig habil dartspiller. Ses den lysen her. Mulighed for en lukning på i 77, han har fået dobbelt 16. Og Thomas med mulighed på dobbelt 20 nu. Ja, de presser hinanden godt, begge spillere her, og har altså lige fået en enkelt dobbelt pile hidtil, og nu er det altså Sten, der har 3 rene pile på dobbelt 8. Lad os se, hvad han får ud af det. Og det er ikke langt ved siden af. Han skal bruge den første pil som en guide for at komme ind i selve dobbelten. Og det formår han ikke. Den bliver ligesom ret af. Ja, så får Thomas chancen for at gå ind og bryde udlægget. Det er utroligt vigtigt. Og det må ikke siges at være optimalt for Thomas. Sten står altså stadigvæk på dobbelt 8 her. Første pil udenfor. Ja,
der er vi dobbelt 4. Ganske tæt på, må vi sige. Og så ser vi Thomas gå ind. Han efterlod 5 efter sin sidste indgang her, hvor det var, han stod på 20 og går ind og laver en 10 og en 5'er. Og det betyder altså, at han skal gå ind på 5, og det vil sige, at han skal rette scoren op på fra 1 af og ned på 4. Nu her, hvor der vi igen ser Sten, han brænder de 4. Men det betyder altså, at Thomas, han kan ikke bare gå direkte på en dobbelt, eftersom dobbelt 2,5 ikke findes på en dartskive. Og her, hvor vi alligevel ser, at han lukker det første sæt. Ja, han skal altid have den her 1'er for at efterlade en ren dobbelt, og får så i det her tilfælde dobbelt 2 og lukke den og bringe sig foran 1-0 Thomas Larsen. Ja, og det er Thomas' første sæt i første kamp i den her tv-kamp, og derfor vil der også være nerver på, og det er klart, man vil rigtig gerne ind og vinde det første sæt, og som vi har sagt, at det her, det kan godt gå hen og blive en rigtig spændende kamp. Og derfor, når Thomas han så skal gå ind på 5, jamen, så er det ikke at foretrække at skulle gå ind og lave en etter, for der kan virkelig være mange nerver på spil, og så, ja, selvom feltet det kan se stort ud i forhold til doblerne, så kan det være utroligt svært med nerver at gå ind og ramme det her singlefelt. Mens de har gang i anden sæt, så kan vi lige slå et blik på aftenens kampseddel, og der er altså rigtig mange spændende kampe i vente på tv-banen. Allerede når vi er færdige med den her kamp, så holder vi en ganske, ganske kort pause. Når vi er færdige med en pause, så vender vi tilbage med en før omtalte Allan Tonnesen, der møder Peter Olesen, og senere har vi Per Bertelsen mod Thomas Laursen igen. Og så aftenens sidste kamp er nok den, jeg personligt glæder mig allermest til. Netop Sten Lyse fra Aalborg mod Mogens Turbo Christensen fra Randers. Og potentielt en virkelig, virkelig super kamp med international klasse. Jamen, der er så mange grunde til, at vi kan se frem til den kamp. Det, vi kan håbe allermest på, det er selvfølgelig, at stillingen den vil være helt lige, når vi når frem til den sidste kamp. Og det kan blive den altafgørende. Og det, der så kan være ulempe ved det, det er, at de to spillere kan være lidt nervøse og måske ikke præstere det niveau, de deres spil berettiger til. Så det kan være en fordel, hvis kampen den vil være afgjort på det tidspunkt, at de to spillere kan spille frit. Og fremragende spil til Thomas Laursen. Aftens første 180'er, sæsonens første TV-180'er her fra Thomas Laursen. Og det er altså et rigtig vigtigt tidspunkt her. Han brød, og Sten han svarer igen her. Ja, 140, men det var nu marginalerne, der afgjorde den der. Men du så altså, hvordan Thomas han vandt det første sæt, og så skal han ind og han brød Stens udlæg. Det vil sige, at han får 3 pile mere i sit eget udlæg i forhold til Sten, i hvert fald potentielt. Og når han så går ind og laver en 180 i sit eget udlæg, og potentielt kan have 3 pile flere end Sten, jamen så er det jo en utrolig god start. Og her ser vi altså lige 138 fra Sten Lysen. Han er virkelig godt spændende. Jeg tror, det var en score, der ikke var op til. Der var simpelthen 80 igen til Thomas Laursen, og klarede han ganske udmærket. Lukkede den på 2 pile, og der må stillingen være 2-0 til Thomas Laursen her, hvor Sten Lysen ligger ud i det tredje sæt. Og det undertippede Aalborg-mandskab vil nok føle sig lidt presset nu her. Sten han er en af de spillere fra Aalborgs hold, der skal gå ind og vinde en kamp over Thomas Laursen, hvis det er, at de vil have en chance for at vinde den her kamp. Og Thomas han starter bare fremragende igen. Der er virkelig pres på Sten her fra allerførste kamp af. Ja, vi har haft mange gode forsøg på en 180'er her. Det tredje mulighed fra Thomas Laursen, vi så lige før. Den første 180 har vi allerede set i aften netop fra Thomas Laursen og Sten Lysen, og Thomas har så haft chancen igen efterfølgende. Og det der, det er ganske enkelt bare, ja, klasse. Han spiller virkelig op til sit allerbedste lige nu, Thomas. Og fremragende tidspunkt at gøre det på. Ja, for morgen har sat pres på Sten her i tredje sæt, og Thomas får en 2-0, så kan Sten Lysen altså nok måske begynde at mærke nerverne. Han har altså ikke råd til at tage det her sæt, så er kampen afgjort, og det er rigtig vigtigt for Sten at komme godt med i det her sæt og kunne få chancen. Uden tvivl, og det gør bare ondt på en spiller som Sten, når det er, han ved, at han skal ind og vinde den her kamp med Thomas. Han så laver 2 middelmådige pile og kun har skåret 21 på de første. Han så går ind på den tredje pil og så laver en triple 20. Det er selvfølgelig 81 scoret, det vil altid være 81 scoret, men når du får en høj score med, en triple 20 på den sidste pil, så vil det altid gøre ondt på spilleren, der står bagved og skal se på det. Man kan sige, det er altid sjovere at lave triplen på den sidste pil frem for den første, og så brænde de 2 næste pil, så det giver lidt mere selvtid med til næste indgang, at man får triplen med som den sidste pil. Helt sikkert. Både hos Thomas, som
Jeg føler, at det er utrolig vigtigt trippel at få med, og samtidig Sten, som kan stå tilbage og tænke, det var lige godt pokker, så han skulle få den trippel med til sidst. Og 96 scoret til Thomas Laursen. Han står på 40 tilbage til Sten Lysen, som står uden en chance for at lukke de her 211. Det er jo lige før, vi næste skal kåre Thomas Laursen til en stor profil på det her Randershold. Det kan jo være, at Måns Turbo Christensen vil være glædet ned i geleden, når vi er færdige med aftenskampen, som Thomas vil have. Ja, det skal være svært at sige, om landstræneren han lige pludselig ringer Thomas op og vælger Måns Christensen fra i stedet for. Armundlov. Men under alle omstændigheder, så har Thomas sat for spillet fremragende i dag. Ja, det må vi sige. Lukker her og vinder 3-0 over Aalborg profilen Sten Lysen. Og vi ser her, at Sten Lysen anerkender Thomas' rigtig flotte spil. Og samtidig så kan vi se, hvor meget det betyder for de her to andre spillere, at Thomas vinder den her kamp. Som sagt var det måske ikke en kamp, der var forventet, at han ville vinde, og han så ordentligt købet vinder den 3-0. Det betyder meget for Randers, men ikke mindst for Thomas, som jamen, får en fantastisk start på det her opgør. Og så har vi altså netop fået den her gode start for begge hold. Brian, som fik en vigtig sejr over Jørgen Thomsen, og Thomas Laursen, som får en rigtig, rigtig vigtig sejr her også. Så det bølger frem og tilbage. Og en kamp som den her med et rigtig tæt hold i forhold til to rigtig, rigtig tætte hold. I forhold til Randers og Aalborg, som på dagen vil være meget, meget tætte. Men nu har jeg tidligere givet favoritværdigheden til Randers, og det må man sige, det er med rette. Men Aalborg har altså spillet til at være med. Og derfor, at vi har fået den her tætte start. Og ikke mindst spændende start betyder også, at rent psykologisk vil det få en indflydelse til kampen med vigtige sejre til både Brian Nymark og Thomas Laursen. Thomas Laursen, det kan virkelig 3-0 til Thomas. Hvad kan du sætte noget på det? Jamen, det er jo for mit vedkommende stor skuffelse for Thomas' vedkommende, han spillede godt. Vi havde en nervøs første sæt, og så spiller han godt. Han lukker 2x17 dart. Så der skal man være med ved havelån, og det var jeg ikke i dag. Har du forventet Thomas på det niveau, eller kom du bag på dig? Jamen, jeg forventer generelt altid modstander på det niveau. Men altså, normalt har jeg jo godt fat i Thomas. Det må jeg sige, det havde jeg ikke i dag. Så han har haft godt fat i mig i dag. Og hvad så resten af kampen her? En lidt negativ og skuffende start for dig selv. Hvad ser du muligheder for resten af kampen her? Nå, altså, muligheden er stadig god. Altså, det er en start, og det var ikke den start, jeg havde håbet på, men der er tre kampe mere, og det er tre nye kampe. Så jeg skal bare op i gear, og så kører vi på. Tak for det, Sten.
Så fik vi altså afgørelsen over på bane 2, hvor Per Bertelsen slog Peter Olesen med 3-2. Og dermed udligning til 2-2 her i holdkampen. Vi tager en ganske kort pause, sætter et par reklamer på, og så er vi tilbage med mere god dart her fra Røverstuen i Skørping. Hvis du skal sælge det dart til andre unge mennesker på alder med dig selv, hvad skulle du så sige? Prøv det. Det kan ikke skuffe jer. På spildart.nu giver vi dig en oplevelse af, hvad det vil sige at dyrke dart som en seriøs sport, uanset alder. Klik ind på Danmarkskortet og find en dartklub nær dig, hvor du kan prøve talentet af via klubber i hele landet. Spil dart nu!
Velkommen tilbage her til Røverstuen i Skørping, hvor vi har taget gang i en, hvor vi nok indrømme lidt mere spændende kamp mellem Randers og Aalborg end, end lige første antaget. Stillingen er altså 2-2 her, hvor vi er klar til at sætte den tredje kamp i gang på TV-banen, og i billedet lige nu Peter Olesen fra Randers, og han er før omtalte Allan Tonnesen fra Aalborg. Og jeg siger, hvordan det er spændende at se, hvad form han i ham her, Allan Tonnesen, tidligere i Jensen. Det må man sige. Det er jo en gammel kvalitetsspiller, har vi fået at vide. Og hans figur vil virkelig kunne præge den her kamp, hvis han går ind og spiller rigtig, rigtig flot nu. Det er virkelig spændende, både for os som kommentator og se, hvad han kan bidrage med, for skal jeg være ærlig, så er det ikke meget, jeg kender til ham. Men altså også for selve kampen, altså hvis Aalborg kan komme ind her med en spiller, der kommer lidt ud af det blå og bare præsterer, som havde han spillet i 30 år og 5 timer om dagen, jamen så vil det være fremragende. Ja, han gjorde altså comeback i weekenden for 3. divisionsholdet i Aalborg og vinder 3 ud af sine 4 kampe i den kamp, og altså nu blev det en del af første holdet her. Og jeg tror, vi har fået kampen sat i gang, og ganske uden i start, at Allan lever fuldstændig op til forventningen her. Ja, altså hvis han fortsætter sådan her, så så tror jeg, at jeg stopper med at spille dart, fordi det er ikke hans gang i klasse. Jeg tror så først, de starter nu, men men derfor var det flot alligevel. Om ikke andet, så fik han sat sit aftryk på os. Vi skal samtidig lige beklage, at uden at vi skal komme med de dårlige undskyldninger, så er det her første gang, vi kører med det her nye tv-koncept, og efter vi har fået vores scoregrafik over på en anden PC, så er der altså gået lidt kluder i den måde, den blander kampene på, så det er altså ikke Allan Tonnesen og Sten Lysen, der spiller her, men det er selvfølgelig Allan Tonnesen og Peter Olesen i stedet for. Vi beklager selvfølgelig fejlen, men håber da, at vi kan guide jer igen med alligevel. Og Peter Olesen har altså også en bed, han skal ind og ryste af sig. Det var spillet mod Per Bertelsen over på bane 2 lige for kort til siden, vi gik på pause og var altså foran i kampen, men ender med at tage 3-2 til Per Bertelsen, og det er selvfølgelig også noget af et stød at få. Ja, nu kan han få et stød mere her. Og 140, det kommer på et virkelig godt tidspunkt. Her Peter, han kæmper lidt med det. Det er svært for ham virkelig at finde rytmen, både sådan højdemæssigt og i forhold til, hvor pilen de lander i skiven og finde retningen. Han ser ud til at kæmpe en smule med det. Ja, en væsentlig mere usværet og rolig kastestil her fra Allan Tonnesen. Det må man sige. Og det kan også have sin fordel, specielt i sådan en kamp her, hvor der er nerver på. Og det kan det faktisk have for begge spillere. Allan, han ser ud til at beherske nerven rigtig flot, og det gør Peter i sin grad også. Men der kan være forskel på kastestil i forhold til det med her at håndtere pres. Det er klart, hvis man som Allan står her meget tænksom og holder pilen, og så let som han gør med pilen, den kan godt blive ustabil, hvis det er, du står og svinger lidt med hånden, så kan det være meget ustabilt og lidt uforudsigeligt, hvor du kaster hen. Hvorimod, hvis det er, du kaster, som Peter, han gør meget hårdt, og ikke rigtig ser ud til at tænke så meget over det, og så bare få kastet pilen afsted, jamen det kan have en stor fordel, hvis der er mange nerver på. Fordel også til Allan Tonnesen, hvis han formår at lukke de 40 her, så er han altså foran 1-0. Skal over have en dobbelt 10. Men altså Peter her, som står på 150. Og ja, han får netter her, det vil sige, at Allan han kommer til igen. Allan ind på top 10. Uden at skal drage nogle forhastede konklusioner, så ser man tit de her tidligere storspillere, der vender tilbage igen, at det der kommer først, det er triplerne. Og det der kommer sidst, det er som regel nøjagtigheden på dublerne.
Ja, det er altid spændende at se de her gamle gavre spillere, så kommer man tilbage igen. Man ser jo, at ja, nogle af de sammenligner der lidt med cykling. Ikke fordi, at det fysisk er på samme niveau. Men det kan have det. Man siger, at hvis det er, du har lært at cykle, jamen, så glemmer du det aldrig igen. Og nu tager jeg den første sæt. Men på samme måde med dart, hvis det er, du lærer at spille dart, jamen, så glemmer du det aldrig helt rigtigt. Det vil du altid have siddende på ryggraden. Og det vi så ser fra de her gode spillere, som vender tilbage og laver comeback, jamen ofte så præsterer de rigtig, rigtig godt i den første tid, da de starter op igen. Men hvis det er, de begynder at spille over en kontinuerlig periode efter deres genopstart, jamen så ser vi, at så er det, de begynder at skabe forventninger til sig selv. Og så snart det er, du begynder at skabe forventninger, jamen så kommer der en anden tilgang til sporten, og du begynder at irritere dig lidt over, at det måske ikke lige kører, som det skal gøre. Hvorimod, hvis du ikke har forventninger, jamen så lader du lidt ligesom komme, som det nu engang kommer, og så, ja, så kan du altid bare gå ind og kaste igen, og så se, hvad der kommer ud af det. Det er en helt anden mentalitet, du går ind med. Så det er der ved fordelen for Allan her, hvis han ikke har trænet alt for meget op til det her opgør. Jamen det vil være, at han muligvis ikke har de forventninger, som en spiller, der spiller hver dag, vil have. Og ser vi tilbage på Peter Olsen i sidste sæson, hvor han selvfølgelig også var en del på tv, så levede han faktisk til tider en rigtig, rigtig god dart, når han på tv havde flere kampe og flere sæt ned omkring 15 dart. Og tilsvarende, så var der altså også andre perioder, hvor det var knap så godt, så for mig at se en meget svingende spiller. Ja, det må man sige. Han har jo flere gange vist, at han har niveau til at være med. Men det er jo det sidste stabilitet i spillet, der skal til for, at han virkelig kan gøre sig gældende som en af de bedste spillere i Danmark. Og det er det, vi ser med de her første divisionsspillere, at det er ligesom forskellen på toppen af dansk dart og så toppen af international dart. Mange af de spillere, som er med her i første division i Danmark, det er rigtig, rigtig gode dartspillere. Men det, der virkelig skal til for, at de kan virkelig gøre sig gældende i udlandet, det er altså bare en stabilitet, der skal bygges noget på. Og så er det rigtig, rigtig skidt af Allan Thomsen her, og selvfølgelig ikke det at lave to tripler, det er rigtig godt. Men at han så laver en etter på sidste spil, det efterlader ham på 159, og det er altså ikke en mulig checkout, og det kan godt blive problematisk her, hvor det er selvfølgelig Peter Olsen spiller sådan noget på 64. Vi skal igen beklage, at grafikken her på scoreboardet er forkert, og det er selvfølgelig Peter Olsen fra Anders og ikke Stenlysen. Og Allan, som starter i 19'er her, og det er af matematiske årsager. Det kan så komme ud på 1, når han laver en triple 1 på tredje pil. Men hvis det er, han går lidt og laver 19, så vil det være lettere for ham at sætte restscoren op næste gang, da han skal ind mod skiven. Det vil være sværere at skulle ind og lave 22'er, og så stå på 119 tilbage, og så kunne gå ned og lave en triple 19, i forhold til at skulle lave en 19, og så gå efter 22'er, og så have 100 tilbage. Lad os se Peter Olsen her på dobbelt 16. Den var der, og der er noget udligning fra Peter Olsens side 1-1. Og de har altså holdt deres udlæg indtil videre og presset den anden rigtig godt. Og det er jo det, der nogle gange kan opveje. Hvis ikke darten er fuldstændig i top, jamen, har man så spændingen i kampen. Derimod så kan det bestemt være lige så godt. Og det må vi sige, det har vi her for begge spillere. Noget beskeden start her af Allan i tredje sæt. Der er ingen.
og vælger så at gå ned i efter triple 19 i stedet for triple 20, og det kan der jo egentlig være flere årsager til, men det er jo ikke utænkeligt, at det simpelthen var på min skrive forsøg op i 20'erne, hvor han lige skulle have lidt frisk luft ned i bunden af skiven i stedet for. Nej, det var min opfattelse. Der kan være flere grunde til at gå i 19'eren, men i det her tilfælde, så er det skænkeligt, fordi at han har bare ikke følt, at han har haft rytmen op i 20'erne, og så kan det være mentalt bedre for spilleren at gå ned og forsøge sig i 19'erne og få noget rytme, og eventuelt, hvis det lykkes, at skabe en god score dernede, og så få noget selvtillid bygget op, men det lykkedes altså ikke, og han går op i 20'erne igen, og med et bedre forsøg den her gang, så nok se, at han bliver deroppe igen. Og der overrasker han mig så igen. Ja, det er dejligt uforudsigeligt. Og Peter har altså ikke rigtig styr på pilen i den her kamp. Jeg ser flere gange, at hans pil de sidder meget usammenhængende og har ikke den rytme, der skal til for at kunne sætte pilen er stabilt og ja, tæt samlet i skiven. Det, om det er nervøsitet, eller om det bare er dårlig kampform, det skal være usagt, men om ikke andet, så giver det Allan en fordel, at han ved, at Peter han er ustabil, og han kan til enhver tid gå ind og lave en dårlig score, og så kan Allan altid gå ind og straffe den igen. Det er gymnastik for Allan Thornesen, og lad os se, om det er det, der skal til, for at han kan lave en check-out her på de 82. Jeg tror, han starter med en 7'er. Ikke helt bevidst, det går formentlig efter den røde bulle. En grøn kunne han også have brugt, men kommer altså lige en tand længere ud og får en 7'er først. Og det ser ud til, at han vil gå efter bullen nu. Ja, det er ikke noget, han kan se sig tilfreds med overhovedet den indgang. Den skal Peter ind og straffe for helst lukke det her sæt. Det får han altså ikke muligheden for nu. Men spiller så fint ned. Og så er det nu Allan, han skal vise sin klasse. 20-20. Ja, der er et stykke op til 20 fra den pil der. Ja, det ser en smule nervøst ud. Og så er det der, hvor Peters kast, det kan vise sig afgørende, at han kan gå ind og kaste fuldstændig uhemmet af næver i forhold til hans kast. Det er så hårdt, det vil sige, at han vil ikke have, næverne vil ikke have samme indflydelse, fordi at han ganske enkelt ikke har pilen i hånden i så lang tid, som Allan han ville have haft. Og det er bare at få sendt den pil afsted, og det gør han rigtig flot her. Lidt mere kontant spiller også, Peter Olesen. Tænker måske ikke så meget over det for egentlig bare rytmen i spillet og hvad skal man sige, sin vanlige kastestil til at udføre kastet for sig. Ja, det er tit forskellen på dartspillere. Der vil altid være forskel på dartspillers kast og på hvordan det er, de står og deres mentalitet. Men ja, det der virkelig kan være en afgørende forskel, det er de her spillere, som går ind og tænker meget og virkelig bruger tid på at sigte. Hvorimod der er rytmespillere, som Peter han er, som bare går ind og kaster sine pil. Og ja, det er jo ikke fordi, at han ikke sigter eller ikke eller bare venter og ser, hvad der skulle blive af pilen, når de er kastet. Men det er ganske enkelt bare en anden måde at spille på. Og der findes vel kort sagt lige så mange kastestile og kastetyper, som der findes startspillere efterhånden. Man plejer jo gerne at sige, at der findes ikke noget rigtigt eller forkert kast, men der er selvfølgelig noget, der er mere fordelagtigt end andet. Men man skal egentlig finde det kast, der føler sig mest naturligt for den enkelte spiller. Vi skal selvfølgelig huske at sige, at sidder man nu derhjemme og følger med i den her DART-transmission, og tænker, det ser egentlig meget spændende ud, det kunne man jo godt tænke sig at prøve kræfter med. Så kan vi kun anbefale, men på den hjemmeside, der hedder www.spildart.nu, og på www.spildart.nu, vi får den på i bunden af skærmen her. Ja, der kan man altså læse meget mere om, hvad det vil sige at spille dart, både som junior og som senior.
uanset om det er i det jyske eller det sjællandske, så har vi klubber over hele landet. Selvfølgelig også Fyn og Samsø, og ja, stort set uanset hvor du bor i landet, så kan vi finde dartklub i nærheden af dig. Og det finder du altså en oversigt over på spildart.nu. Udover det er der rigtig mange videoklip, hvor man også kan høre nogle af de her dygtige landsholdsspillere og vores forskellige udvalgsformænd, der arrangerer dartskoler for junior og så videre rundt i landet, der udtaler sig om, hvad det er, man kan forvente ved at stifte bekendtskab med dartsporten. Så sidder man derude som ny, så kan vi kun anbefale spildart.nu. Altså Allan Tonnesens anden kamp i opgøret her. Første kamp mødte han Mogens Thurbo Christensen og havde ikke de store chancer i den kamp. Så man kan sige, skal han have sejre, så er det nok hovedsageligt med her mod Peter Olesen og Thomas Laursen. Han skal sørge for at få nogle point på tavlen af. Ja, og den her chok-effekt, den vil jo også ligesom være forduftet fra Allan Tonnesen, hvis han går ind og taber den her kamp. Det er ligesom den spiller, som Aalborg måske har sat deres lid til, at han skulle gå ind og gøre en afgørende rolle i den her kamp. Men det må man bare sige, det har han ikke formået indtil nu. Og nu får han så muligheden, når han kommer tilbage på 40 her. Men vi må bare sige, at Allan har ikke for alvor sat det præg på kampen, som Aalborg ville have håbet på. Ja, så Peter Olsen her går efter en enkelt 14 for 32 igen rammer, så en dobbelt 14, og det betyder, at han står på 18, hvis han kommer til igen. Nu skal vi lige have Allan til at kaste den sidste pil her efter dobbelt 16. Og det er ganske enkelt ikke godt nok af Allan. Altså, der er sat stor lid til ham. Han ved godt, hvad hans rolle på det her hold er. Det er, at han skal ind og vinde nogle kampe, for Aalborg kan være med. Og så når man så går ind på 40 og... Ja, og så skal sådan rundt i det, som han gør her, jamen så, det må bare sige, det er ikke godt nok. Og Peter vinder her. Vigtig sejr for Randers. Og der er en lille glædestans fra Peter Olsen, og det er altså heller ikke helt uden grund, at han glæder sig over det her. Det er som sagt en rigtig tæt kamp, vi har gang i her. Vi kan samtidig se, at Randers vandt på banen ved siden af, hvor Mogens Thurbo Christensen mødte Brian Nymark, og dermed er stillingen 4-2 til Randers. Og ja, det kan være, at spændingen er forbi. Vi håber det selvfølgelig ikke. Vi skal selvfølgelig have så god en kamp som overhovedet muligt, men Randers begynder at vise formatet her. Det må man sige, og Aalborg, de må stå tilbage og tænke, hvad skete der lige der? De var egentlig rigtig, rigtig godt med i den første del af kampen, men... Har hurtigt mistet eller tabt de to foregående kampe her, og lige pludselig står det altså 4-2 til Randers. De er blevet hægtet af allerede nu. Det er selvfølgelig, kampen er på ingen måde afgjort, slet ikke. Men det er virkelig vigtigt, at Aalborg de går ind, og om ikke andet så får en enkelt sejr nu. For hvis de først taber de to nu her, og det så står, at det så står 6-2 til Randers, jamen så er Aalborg på hælene, og så ser det umådeligt svært ud. Ja, i stedet for at snakke vis og vis, så skal vi snart have kampene sat i gang, men sådan lige et hurtigt blik på de kampe, der skal spilles i den runde, vi viser nu. Det er på TV-banen her, hvor som vi ser på skærmen, Per Bertelsen møder Thomas Laursen, og et bud på en vinder af den dag. Ja, det er på forhånd en tæt kamp. Thomas har fået en god start, og på forhånd ville jeg jo nok have sagt, at Bertelsen han ville være favorit til at vinde kampen. Men med den form, som Thomas han har vist her fra start af, så er det umådeligt svært at sige. Det er marginalen, der kommer til at afgøre den her kamp. Og samtidig så er det kan virkelig blive en kampafgørende og resultatafgørende kamp. Og ser vi på banen over på bane 2, så har vi Aalborgs Sten Lysen, der møder Randers' Jørgen Thomsen. Og et bud på udfaldet den. Jamen, i stedet for at stå og gentage mig selv, så en utrolig tæt kamp, og igen, det vil blive virkelig afgørende for kampen. Der er ikke andet end at sige, at jeg kunne lige stå godt slå pæl eller kron som at gætte på den kamp. Det vil tiden vise, hvad der sker der. Så to tætte kampe, og skal vi med et forsigtigt bud sige, at den står nok 5-3 efter den her runde? Ja, det er nok et fornuftigt gæt.
Og det klassiske klap her mellem de to spillere, og der er så god kamp, hvor Per Bertelsen har. Som altid fra Aalborgs side udlægget her på TV-banen. Rigtig god start af Per Bertelsen her på den her kamp. Og på trods af det her klap kunne man godt tvivle på, om de overhovedet går i gang. Vi får simpelthen klappet en gang til, og kan glæde os over trods alt 6 gode pil fra Per Bertelsen i den endelige opvarmning, men nu satser vi på, at kampen den for alvor er sat i gang her mellem Per Bertelsen og Thomas Laursen. Ja, de første 6 spil, de lover godt for den her kamp. Det skal blive spændende at se, om Per han kan føre sin træning over i selve kampen. Jamen, det er jo desværre er til de her spillere, der kan stå inden kampen, og stå og lave rigtig, rigtig mange gode scorer, rigtig mange triple 20'er og have et rigtig fornuftigt kast, men så det her lille trick, at der bliver altså god kamp, ja, det kan simpelthen gøre underværker både på godt og ondt ved nogle af de her spillere. Ja, og det er ganske enkelt, fordi spillerne begynder at tænke. Før kampen, så vil de stå, og jamen, så vil de kaste deres pile, og det, så vil de bare fokusere på, at kampen den starter lige om lidt, og så er der ikke så meget mere i det. Men så snart er de får givet hånd, og tavleføreren han siger god kamp, jamen så er det noget helt andet. Så begynder spillerne netop at tænke, og det har virkelig indflydelse på den mentalitet, spillerne går ind med. Og på trods af, at de to spillere, de stod og var med godt op, og i særdeleshed Per, jamen, så må man sige, at det er en noget beskeden start. Og Daniel, skal vi prøve at flytte fokus fra ikke bare selve holdkampen her, og navnlig kampen mellem Per Bertelsen og Thomas Laursen, der gik sådan lidt med i det store billede på den sæson, der er ventet for den danske første division, sæsonen 2014-2015. Hvad kan vi så forvente os af sæsonen? Jamen, vi kan forvente os en noget mere uforudsigelig sæson. Sidste sæson, der havde vi, i hvert fald nedrykningskampen, der må vi sige, at vi havde to hold, Aarhus og Dronningborg, som rykkede ud med brag. De havde ganske enkelt ikke de mandskaber og de spillere, der skulle til for at holde sig i første division. Og for at være ærlig, så var det lidt en badebillet for de øvrige bundhold, i hvert fald de bundhold, der vil være til den her sæson, at de ligesom kunne overleve på andres præmisser. Og der vil jeg sige, at Aalborg er faktisk en af dem, som levede godt på Aarhus og Dronningsborgs tilværelse i første division sidste sæson. Så en noget mere uforudsigelig sæson, både i bunden, men også i toppen af første division, hvor at vi har fået ud over de to hold, som slog som om førstepladsen i grundspillet sidste sæson, på den Ringsted, så har vi fået et utroligt stærkt og ikke mindst stærkt besat Stussenhold, som har fået to rigtig gode nye spillere til her i starten af sæsonen. Ja, vi så jo allerede Ulrik Meins småt i slutningen af sidste sæson. Dog ikke helt på det niveau, jeg egentlig fornemmer, han har lagt ud med i sæsonen her. Vi skal se Per Bertelsen mulighed for at lukke de 93, det gør han ikke, og så kommer Thomas Laursen til igen. Men som sagt, du er inde på en rigtig god start af Stussen i den her sæson. Har spillet to kampe, de har mødt de danske mester fra Lido i sidste sæson, slået dem, og de har mødt forrige sæson, var det de femte op danske mester fra Potten, og slået dem ganske overbevisende også. Så det ser spændende ud med Stussen, det giver det helt ret i. Ja, og selvom vi kan stå og tale godt om Stussen, så og de leverede rigtig, rigtig flot resultat mod Potten i sæsonens første kamp, og vinder altså 10-6 mod dem, som jeg vil sige er mine favoritter til at vinde danske mesterskab. Selvom Stussen de vinder, så tror jeg stadigvæk på Potten, og det gør jeg den årsag, at Potten de har altså nogle stabile, rutinerede spillere, som kan gennemføre en sæson med et niveau, som bare er mere stabilt end det, de andre hold kan formå. Vi har Ringsted, som også er et utroligt stabilt mandskab, men har måske ikke lige det, der skal til og gøre det helt færdigt. Jeg ved godt, at Ringsted de sluttede grundspillet sidste sæson med et enkelt point mere end Potten og vandt der med grundspillet, og nu skal vi sige, at
i tidligere sæsoner, så har det været sådan, at vi har haft slutspil, hvor et top 4 hold i første division har spillet et slutspil om at blive danske mestre. Det har vi altså ikke i år, så havde reglerne været i år, reglerne været sidste år, som de er i år, så var det altså Ringsted, der havde løbet med guld sidste år. Det var det ikke. Men de har helt sikkert troen på, at de kan blive danske mestre i år, eftersom som de kunne vinde grundspillet sidste år. Så det, jeg hørte dig sige ud fra det, du nævner, så Potten som favorit til det danske mesterskab igen i år? Ja, det er... Nu skal man passe på, hvad man siger, man kan hurtigt komme til at se dum ud. Det er mit bud, ja. I samme sekund som da vi ser Thomas Lauers, den kommer foran 1-0. Ja, med det spil, de viser på lukkerne her, så tror jeg ikke, der er nogen af de her spillere, der skal drømme om at gøre en forskel i forhold til dansk mesterskab. Men det er jo selvfølgelig også kun en enkelt sæt, men der er blevet kastet rigtig mange pile på lukkerne her fra Per Bertelsen og Thomas Laursen. Ja, vi så godt Thomas Laursens reaktion her efter han fik lukket. Det er normalt, så er man tilfreds med at få vundet det sæt, men han så godt nok noget, ikke opgivende ud, men han så noget tvivlende ud, og det er bare at komme i gang igen op på hesten, og så bare glæde sig over, at man er foran 1-0. Og du er kort inde på, du kaldte det en badebillet til de her øvrige bundhold i sidste sæson, fordi vi havde Dronningborg og Aarhus, der røg ud mere eller mindre med et brag. Men to hold, der røg ud, det betyder jo også, at der kommer to hold op. Verninge og DK26. Og hvad skal vi forvente sig dem? Overtager de bundpladserne fra Dronningborg og Aarhus, eller kan de faktisk spille med, hvor det er sjovt? Ja, det... Om ikke andet, så kan Verninge helt sikkert spille med i første division. De vil ikke... De er ikke i fare for nedrykning. Det er på ingen måde min opfattelse af deres niveau. Til gengæld så må man sige, at DK26 er kommet rigtig, rigtig skidt fra start af den her sæson med to nederlag og faktisk også to rigtig store nederlag. De må forvente sig at få det hårdt, og de øvrige hold i nedrykningskampen, dem ser jeg som Brøndby Strand og Aalborg. Hvor jeg dog ser, at Aalborg de har en lille fordel i forhold til Brøndby Strand. Men selvfølgelig, som sagt tidligere, altså bare fordi, at du måske ikke er blandt de allerbedste i første division, så er du stadigvæk en ufattelig god dartspiller. Og med al respekt for Aarhus og Dronningborg, nu kommer jeg vist til at kritisere dem lidt tidligere, men det er gode dartspillere, der var på det hold. Man må bare erkende, at de havde bare ikke klassen til at være med i den absolutte top af dansk. Nej, det kan se fra mange af de andre hold, det er jo, de har den her helt store profil, der kan hive en 3-4 sejre næsten hver eneste gang, og det er jo blot et kendetegn både Aarhus og Dronningborg, det havde de altså for få spillere, der gjorde. Ja, altså der er Potten Spær Laursen, Danmarks måske bedste dartspiller. Jeg husker, han sagde, at for at blive dansk mester, så kræver det fire rigtig gode, stabile spillere. Og ja, hvis da man ser på den udtalelse, så vil jeg mene, at for at være med i dansk, i toppen af dansk start og kunne overleve første division, så kræver det altså en af de her virkelig gode topspillere, som stabilt kan hive sig fire sejre med hjem hver gang. Rigtig godt hentet her fra Per Bertelsen efter at have kastet første pil i en triple 5. Det er jo simpelthen ikke meningen, men hænder rigtig godt med både en triple 19 og en triple 16. Og det er ganske enkelt fremragende lukket af Thomas Laursen. Foran 2-0. Ja, han har ikke nødvendigvis spillet så god dart i den her kamp, men trods alt foran den komfortabelt med 2-0, og vel egentlig godt på vej til at hive en sejr i kampen her, Thomas Laursen. Ja, og det er for spændingens skyld havde vi nok håbet på lidt mere fra Pers side. Det er ikke hans vanlige niveau, vi ser her. Og som sagt, for spændingens skyld, så havde det været rart, hvis Per han kan nå de næste tre sæt og skabe et flot comeback og få et point mere til Aalborg. Det vil resultatet vil måske allerede blive lidt for entydigt, hvis Thomas Laursen han tager sejren nu her. Men
så må man nok bare tage hatten af for Thomas. Han spiller altså fremragende her. Det kan godt være, at han ikke har lukket for godt, og første sæt måske ikke var så prangende. Men han forstår altså at sætte de gode score ind, når det virkelig behøver. Og fremragende svar tilbage af Bær. Rigtig vigtig sidste pil af Thomas her. Ja, og vi er jo ret tæt på spot om fra før kampen her, den holder stik. Sten Lysen slog Jørgen Næs og Thomsen over på bane 2, og der er 3 point til Aalborg, og vinder Thomas Lausen den her, vil det se ud til. Ja, så har vi altså på 5-3. Men nu skal vi ikke tage Thomas sejr for givet. Per, han står altså i en lidt bedre position end Thomas, han gør. I forhold til det her sæt, om ikke andet. Og i fodbold, der ser man jo gerne, at den farligste føring, det er 2-0. Om det også er det, der... Det i 2-0, så er du ret tæt på at afgøre kampen, og... Ja, hvis din modstander så får reduceret til 1-2, jamen så står du og måske og tænker, der... Det var lige godt pokkers. Der havde jeg chancen for at virkelig... give mit hold den sejr, der skal til. Men hvis det er, at din modstander, han reducerer sig til 1-2, så skaber det også et fornyet pres og et fornyet selvtillid hos din modstander, som netop har fået reduceret. Ja, så er han ikke langt for udligningen, og du kan godt selv... Ja, vi ser netop her en reducering til 1-2 fra Per Bertelsen. Og det er netop det her med, Thomas Lausen følte måske, at han havde snørret sækken, men... dog ikke helt alligevel, og Per Bertelsen kommer tilbage. Og så er det altså vigtigt for Thomas Lausen, han holder på for et ufokuseret fjerde sæt her, så er det altså 2-2. Ja, og det vil virkelig være et flot comeback af Per, men det vil virkelig være vigtigt for kampen også. Lidt en overraskelse, hvis Aalborg de kan komme tilbage på 4-4. Nu står vi og snakker om, at det måske kunne stå 6-2 til Randers, og så er der trods alt en forskel fra 6-2 til 4-4. Men en dårlig score her fra Per. Så er det nu, Per, han skal ind og vise klassen og få en rigtig, rigtig god score med. Det er et virkelig vigtigt tidspunkt i kampen. Og han formår altså ikke at gøre det, han hverken kan eller skal. Det er en mulighed for Thomas nu at straffe de 45 fra Per. Men det gør han altså ikke. Per, han kan jo lette op, og så er det bare med at klø på fra nu af. Det er simpelthen ikke på deres vanlige niveau, det vi ser lige nu. Ja, jeg må sige, jeg er lidt overrasket over, at Per han ikke kommer ind og viser mere stabilitet og rutine i sit spil i den her kamp. Det er lidt en skuffelse. Han er en spiller, der kan levere virkelig stabilt og har mange år på banen som dartspiller. Det er virkelig ikke hans vanlige niveau, og Thomas, han nyder fordelen det her. Spiller sig ned på 84 tilbage. Mulighed
kunne have lukket på rød bull her, Thomas Larsen, men kaster den et stykke ned i træerne, og i stedet for giver han Per Bertelsen muligheden på de 131. Ja, og Per, han må bare sande, at han skal bare formå at lave en god score nu og komme ned på noget fornuftigt. Og 57, det vil han ikke sætte sig tilfreds med. Det ligger ikke for alvor pres på Thomas. Så alligevel laver en triple 7 her, 21. Scoret, det der må resterer der 26, og han lukker. 5-3 til Randers. Ja, i baggrunden hørte vi, hvem kan, Laursen kan, og det kunne han i hvert fald i det her tilfælde. Vi lader lige billederne stå et øjeblik, og så skulle vi gerne være klar lige om ganske få sekunder med et interview med en af spillerne fra Randers. Jørgen Thomsen, en noget svingestart på opgøret her, men I er ved at komme godt i gang, og en føring på 5-3 her ved halvleg. Hvad tænker du om resten af kampen? Jo, men jeg tænker bare på, at jeg skal bare se, om jeg kan holde mit niveau, fordi det er min gamle klubkammerat, jeg spiller mod, men det er altid lidt sværere, men jeg prøver sgu at få det mest ud af, men jeg skal lige have mit forskellige billede i gang igen, og de andre, de er godt med, så det skal, jeg er sgu fuldt fortrøstningsfuld, det er jeg. Vi har den filosofi på det hold her, vi har haft noget sjov fis på ladet her i sidste weekend, og så har vi alt den der med, hvis vi kan vinde 2 hver, alt andet er gevinst, så tager vi en sgu derfra, altså, så ser vi, hvad det når til. Ja, vinde 2 hver, du har været lidt i modvind i de første 2 kampe, og har altså som sagt 2 kampe tilbage, du har Allan Thonnesen i næste kamp nu her på TV. Hvad forventer du af dit spil de sidste 2 kampe? Jamen, jeg forventer, at jeg tager de 2 sejre hjem, helt klart. Altså, jeg har sat på det mål, jeg skal bare vinde 2. Så jeg har sat mig selv i pres her på de 2 sidste. Jeg regnede med at få en i den første, og så lige stoppe over. Men altså, nej, det er ikke godt nok indtil videre, men jeg prøver at se, hvad det bringer. Og Jørgen, du nævner selv det her med de tidlige holdkammerater. Hvordan er det at stå og spille mod de gutter, man har spillet på hold med flere gange i løbet af de sidste år? Jamen altså det er jo drengene, ikke også? Men altså, hvis jeg tager en derfra, jeg er sgu lidt ud til siden, men det er sgu lidt svært. Sådan er det jo, altså. Man kender det jo alle sammen sådan nu ind. Sådan det, altså jo, det er sgu svært. Lidt svært, altså jeg tror faktisk, det var nemt, men det er sgu faktisk lidt svært, end man egentlig lige regner med. Men sådan en gammel rotte som mig, jeg skulle nok klare det der, så jeg tager det sgu med høj smil, så tager vi sgu derfra. Det er i orden. Tak for det, Jørgen. Tak. Hvis du skal sælge det der til andre unge mennesker på alder med dig selv, hvad skulle du så sige? Jørgen Thomsen. Prøv det. Det kan ikke skuffe jer. På spildart.nu giver vi dig en oplevelse af, hvad det vil sige at dyrke dart som en seriøs sport, uanset alder. Klik ind på Danmarkskortet og find en dartklub nær dig, hvor du kan prøve talentet af via klubber i hele landet. Spil dart nu. Thank you.
Yes. Det var bare med fingeren i låsen. Kampen den skal være velspillet. Det er ganske enkelt bare resultatet. Randers, de ved godt, at det her det er en kamp, de skal vinde for at være med helt i toppen af første division. Og så nytter det ikke noget, at man taber sådan nogle væsentlige kampe i forhold til slutresultatet. Det er virkelig vigtigt for Randers, både i forhold til sæsonen at vinde den her kamp, men for at kunne nå det mål, der kræver det, altså man vinder de her singlekampe i selve kampen. Og der var Thomas' sejr her mod... Thomas' sejr tidligere, den var utrolig vigtig. Ja, vi hørte Jørgen Thomsen kort før pausen fortælle, at den skulle altså bare have fuld gas i de sidste kampe.
Og det vil sige, det lever han da op til her. De første tre pile scorer 140. Ja, som flere gange sagt, han er en utrolig farverig spiller, som altid er humør på, og han er en spiller, der kan få mor og vende selv det mest negative til noget positivt, og han har sat sig selv for, at han skal vinde to kampe i den her kamp, og ja, så er det op til ham. Han har to kampe tilbage, så hvis han vil nå at indfri sin egen mål, så er der ikke andet for en, så må han bare vise noget karakter, så må han ind og vinde de to kampe. Og vi må indrømme lidt, kan vi godt til at sige, lidt vattet udmelding, et hold som Randers, der bør ligge med i toppen, møder et af de hold, der må forventes at ende som bundhold. Så er det vel værd at være profil på det hold og sige, at man bare skal ind og vinde to. John Thompson har jo tidligere været inde omkring landshold, der var også i forbindelse med det nyligt udtaget landshold med en af brutotrupperne op til selve udtagelsen. Og så tror jeg ikke, at landstræneren han vil være glad for, at Jørgen Thompson han har som mål at blot vinde to kampe imod en nedrykningskandidat som Aalborg. John Thompson, han har altså niveauet til at kunne vinde alle fire kampe sådan en kamp her. Og det skal han også gøre. Så kan man sige, der er selvfølgelig så dejligt uforudsigeligt spil, at han kan selvfølgelig være en modstander, der virkelig bare rammer dagen. Som vi også har set det i dag, men det rigtige mål skal selvfølgelig være for en spiller som Jørgen at gå ind og vinde fire, eller i hvert fald minimum tre. Det skal det, men samtidig så, udover at man kan sige, det er måske en lidt battet udmelding at komme med og skulle vinde to kampe før kampen, så kan det også godt være noget, han kan vende til noget positivt nu her og skulle sige, at jamen okay, jeg tabte de to første, vi er videre, jeg skal bare vinde de to næste, og så er det udgangspunkt, han har. Jeg vil også være med, at hvis han skulle gå hen og tabe den her kamp, jamen så har han den indstilling, nå jamen, så må jeg bare vinde den sidste. Så er det ikke noget med, okay, jeg opfylder ikke min personlige krav og holdets forventninger, men så må jeg bare ind og levere, hvad jeg kan. Og det, ja, det kan han få lidt svært ved, når Allan Tonnesen, han går ind og lukker på den her måde, som han gør her. Lukker på røde bulle, det er altså ikke 84, ikke nødvendigvis så høj en lukning, men det sætter altså lige en lægte kulør på, når det foregår på røde bulle på sidste bil. Ja, og vi kan bare se det psykiske overtag, Allan han fik der. Jørgen, han står tilbage, og ja, han ligner en, der har set et spøgelse, det er... Ja, og Allan, der stiller lidt nonchalant hen ved siden af Jørgen og står og kigge afvendende. Men ja, han har ikke spillet dårligt, Jørgen Thompson, vil sige, men det var desværre ikke nok. Ja, al respekt for Jørgen. Han kom noget bedre ud til den her kamp, og som sagt, han har virkelig niveauet til at kunne være med i toppen af dansk dart, så bare fordi han ikke spiller for godt i den her kamp, så kan vi stadigvæk have forventninger til ham. Han er ganske enkelt en klassespiller. Og så, som du sagde, Allan, han går lidt notch lang hen til Jørgen, og står måske og kigger lidt på ham og venter på, at han skal gå til Skiven. Det kan der være to årsager til. Enten så Allan, han har ikke rigtig nogen situationsfornemmelse for folks sådan for høflighed. En mere plausibel grund, det kunne være, at han prøver mentalt at bryde ind i Jørgen og hans mentalitet i kampen. Allan, han ved godt, og det ved de fleste startspillere, at hvis der du lukker, som Allan han gjorde her på 84 på et virkelig vigtigt tidspunkt i kampen, jamen, så skaber det bare noget pres på dine modstandere, og så man lige kan puffe lidt til ham og lige sige... Hvad så, kammerat? Ja, hvad så, kammerat? Er det ikke dig? Så skaber det altså noget fornyet pres på Jørgen, og lidt unødvendigt i forhold til Jørgen. Han har altså noget pres på sin skulder lige nu, og vi må bare sige, at Allan han viser det bedste spil, han har vist i aften. Det er simpelthen de beåbne marginaler for Jørgen Thompson. Pilen sidder egentlig rigtig fint omkring triple 20, men sidder sig egentlig bare placeret meget tæt over i 5'eren i stedet for, og så tæller de altså ikke specielt meget. Allan Thompson, virkelig, virkelig fornuftig start, han har fået på sin tredje kamp her. Ja, han er noget forandret i forhold til den sidste kamp, vi så ham. Det er en helt anden spiller, vi ser nu med helt anden autoritet i forhold til hans eget spil. Han virker bare mere til at tro meget mere på det nu, end han gjorde tidligere. 95 point scoret her, Jørgen Thompson, og rigtig god idé at gå ned i triple 19 på de 235. Lad os se, Allan Thompson her, dobbelt 20 for en 97 check-out. Det er ganske enkelt fraparvende lukket igen. Allan han forstår virkelig at presse Jørgen til det yderste. Og Jørgen han kan kun smile og se lopgen ud, og så tænke, nå ja, hvad så?
Han står og griner lidt. Ja, så dårligt har han faktisk ikke spillet her, Jørgen Thomsen, men han møder overmanden, hvor vi når. Vi skal lige huske på, at over på bane 2 er der også en kamp i gang lige nu, og den står altså mellem Sten Lysen og Peter Olsen. Og vi må indrømme, vinder Sten Lysen den, hvad vi måske godt kunne forvente. Og Allan Thomsen vinder her, så er der faktisk ulige til 5-5 igen. Ja, og så er min forudsigelse med et 10-6 nederlag til, eller 10-6 sejr til Randers, den kommer på prøve. Og det er så også uheldigt for Jørgen Thomsen. Han spiller sig godt i skiven. Han spiller som en rigtig godt i den her kamp, og om ikke andet så spiller han rigtig, rigtig flot. Men Allan Thomsen, han må bare sige, at han har fundet det bedste frem i sig på et rigtig godt tidspunkt. Endnu en gang er Allan Thomsen, og de høje forventninger, vi havde til ham, eller de høje forhåbninger, må vi hellere sige, vi havde til ham inden kampen, dem begynder han for alvor at leve op til her i anden halvleg. Ja, forhåbningen, det er nok det rette ord. Han, som sagt, har vi ikke på den måde haft nogen forventninger til ham, fordi vi har, ja, vores kendskab til ham, det er noget beskedent. Men han har, lige nu der lever han virkelig op til... Så de forhåbninger, vi havde om, at han kunne være med til at gøre den her kamp virkelig spændende og interessant. Når man snakker Jørgen Thomsen, så var han så lige på interviewet, at det er måske lige en anelse sværere, end han havde regnet med at spille mod de her tidligere klubkammerater og holdkammerater og gode venner fra Aalborg. Så det har formentlig også en eller anden form for indvirkning på præstationen her. Det er klart, der kan ligge mange følelser og mange års minder gemt bag den facade, han spiller under. Ja, og det virkelig bygger på, at det kan have indflydelse på præstationerne. Det er i virkeligheden det der med, at en dartspiller, han begynder at tænke unødvendige tanker og bruge kræfter på det. Som dartspiller, der er det rigtig vigtigt at holde fokus, men det er jo utroligt stor forskel på at holde fokus og på at tænke. Og ja, fremragende spiller Jørgen Thomsen. Det er ikke fordi, han lige pludselig... ikke tænker, han er en tænksom mand, men han hvis han kan formå at bare fokusere på at spille dart og lægge de her unødvendige tanker fra sig, jamen så kan han godt levere det spil, som vi kender ham på. Og nu får han netop chancen, Allan Thomsen med en middelmådig 42 scoret. Jørgen Thomsen, han skal ind her og sætte det her rigtig godt op. 58 tilbage. Ja, jeg tror, at han formentlig gerne har haft en 18 på anden pil, får så en 4, og så kan jeg ikke forstå, hvorfor han går op i 20'eren, spiller sådan ned på 34, jeg tror ikke helt, han havde regnet den ud. Allan Thomsen spiller sådan ned på 72, og lad os se Jørgen Thomsen på de 34 her. Jørgen Thomsen bliver nødt til at... Ja, han ryster på hovedet. Han ved godt, det var dumt at spille sig ned på 34. Men han bliver nødt til at indstille sig på en dobbelt. Det er en dobbelt. Og den her, den kan være afgørende både for ham, men ikke mindst for Randers. Vælger altså gå direkte på dobbelt, så den kunne have valgt at lave den om. Men fornuftig valg. Og det er virkelig karakter, Jørgen Thomsen. Han bryder Allans udlæg, og så er det netop det her psykologiske overtag, som han måske har taget fra Allan. Det her med at komme fra at være bagud 2-1, at være bagud 2-0, og så komme på 2-1. Og så nu endnu mere vigtigt at så gå ind og få udlægget. Jamen, hvis han så nu kan komme på 2-2, jamen, så vil Allan virkelig være presset, og Jørgen, han vil være på toppen selvtillidsmæssigt. Så det er virkelig spændende vinkel, vi har fået på kampen nu her. Og i vores snak om profiler inden kampen, der nævnte vi selvfølgelig Mogens Turbo Christensen fra Randers, og ham har vi ikke set på tv endnu, og det er simpelthen ikke fordi vi ikke vil være bekendt at vise ham, men kampprogrammet er lagt således, at han har de
to ud af de sidste tre kampe på TV-banen, så lige snart vi har kampen her overstået, så skal vi altså se Per Bertelsen fra Aalborg mod Mogens Turbo Christensen fra Randers, og så en helt ærlig dag, hvad kan vi forvente os af en spiller som Mogens Turbo Christensen? Vi kan forvente os rigtig meget af en spiller som Mogens Christensen. Jeg har været inde og se kampsedlen for aftens kamp, og indtil videre så må man sige, at det er ham, der har leveret det bedste dart på dagen, og det er jo forventet af en spiller, han skal libe. Så jeg glæder mig virkelig til at se ham på tv-banen, for skal være ærlig, så er det ikke det bedste dart, vi har set i aften. Men hvis der er nogen, der sidder derude og tænker på, at der måske er en landskamp eller sådan, når man vil se i stedet for, så bare vent, for Mogens Christensen, han skal nok sætte ild under det her. Det, og sådan for at være helt konkret, hvor god dart kan vi håbe på fra en spiller som Mogens Turbo? Ja, Mogens Christensen, han er en spiller, der kan levere på absolut internationalt topniveau. Han er en spiller, som bare går ind og spiller sit spil. Og det er netop det her med at lægge tankerne fra sig, og de her forventninger, som er lidt unødvendige. Han går ind og spiller sit spil, og så har han bare en umådelig vilje til at vinde. Og jamen, vi kan virkelig glæde os til at se ham spille. Han er en spiller, der kan levere fantastisk god dart, og det er... Og skal prøve at sætte tal på det her fantastisk gode dart. Hvor hurtigt sæt kan vi håbe på fra en spiller som Mogens? Jamen, virkelig være med i den absolute top af den internationale scene, så kræver det, at man kan være stabil omkring de 15 dart. Så god er Mogens Christensen dog ikke. Men på dagen kan vi altså godt se ham levere de her sæt lukket på 15 dart. Det er... Og det håber jeg selvfølgelig op på, men... Hans vanlige niveau ligger op til, at han kan være stabil omkring de 18 dart, og det vil være væsentligt bedre end det, vi har set i aften. Han er en klassespiller og en spiller for sig. Vi så Thomas Laursen i en af de første kampe leverer to sæt i træk på 17 dart, og det er altså på det niveau, og måske bedre, vi kan forvente frem mod Turbo Christensen. Bjørn Thomsen har altså fået noget bedre fat i kampen efter reduceringen til 1-2, og går lige nu ind på 72, og en mulighed for udligning til 2-2 i kampen. Ja, Allan Tonnesen har tidligere i kampen taget to højlukninger. Det skulle ikke undre mig, om han kunne gøre det igen. Han starter godt ud, så kræver det bare en single 20 og så en dobbelt 20. Der var singlen. Det her, det kan virkelig være et drejningspunkt i den her kamp. Noget nervøst. Der kan Jørgen se sig heldig. Og så skal han jo bare indehave en dobbelt 10 her, Jørgen Thomsen, for at nu lige til 2-2. Ej, det er marginalt, at Jørgen han ikke får lukket det her sæt. Det er godt kastet, men det er ikke godt nok. Allan viser nerver. Ja, vi så det lidt i hans første kamp på TV også, at de her dobbeltpile, det er altså der, han har problemerne, når det er alt for. Ja, du nævnte også selv tidligere med de her topspillere, som vender tilbage, og triplerne, de kommer måske let, men dopplerne, de kan være lidt svære at finde. Vi ser her Jørgen, han viser par meget bedre stabilitet på dopplerne. Og så lige et knytnævslag og ønsket om et godt sidste sæt i kampen her. Allan Thomsen med fordel af er udlægget. Og hvis det er, vi lægger mærke til Jørgen i baggrunden og Allan nu, hvis det er, vi så tænker to sæt tilbage, hvor rollerne de er nærmest forvendt om, altså det psykiske overtag, det er vendt over på Jørgens side, og selvom Allan han har udlægget det her sæt, så ser jeg Jørgen som favorit nu. Han har udlægget, og det er selvfølgelig en fordel, men han har altså også, hvad skal man sige, formkurven imod sig. Det er altså en kæmpe fordel, hvordan der er kommet ned fra med... Og der er jo 2-0, så kæmper sig op på 2-2, og ja, momentum er jo egentlig det rette ord for det. Helt sikkert. Momentum, det er virkelig drevet over på Jørgen Thomsen. Selvom han måske ikke fik den bedste start, men altså det her psykologiske overtag, der er i at komme fra at være 2-0 nede, og så komme på 2-2, altså så vil Allan Thomsen virkelig føle, at han er blevet kørt over. Så effekten af momentum kontra effekten af udlæg, det er formentlig det, der afgør det her 5. sæt. Det må man sige. Men det kræver altså, at Jørgen Thomsen han leverer bedre end lige nu. Altså, han skal ind og finde det spil, han har vist tidligere i kampen, fordi
Altså, en spiller i Jørgens kaliber, han burde gå ind og så bare tage den her på rutinen. Vi kan se, at Allan, han er noget ustabil. Pilene sidder lidt for skudt i skiven. Han er nervøs. Og vi ser her, Jørgen, han går ind og laver 41. Det er selvfølgelig ikke så godt. Men en anden ting, der måske ikke er så hensigtsmæssigt, det er, at man kan se, at alle pilene de sidder nede under triple 20. Og det er gerne et udtryk for, at man kan være lidt nervøs. Og så, hvis Jørgen han ikke lige tænker over det, jamen så forhindrer han måske sig selv i at kunne kaste højt nok i forhold til at få triple 20. En god taktik her, hvis det er, at man kan holde hovedet koldt, det er at gå ind og lave en høj 20, og så bare få fornemmelsen af, hvor 20'en den er, og så arbejde sig nedad. Samtidig fik vi altså en afgørelse på kampen over på bane 2, hvor Sten Lysen slog Peter Olesen. Og det er med reducering til 4-5 her i koldkampen, som vi ser på skærmen. Ja, for spændings skyld, så vil jeg da kun fryde mig over, at Anders Thonnesen, han har udlægget her og har muligheden for at vinde den her kamp og gøre kampen så tæt som 5-5. Og vi må være ærlige at sige, at 5-5, så er der 6 individuelle kampe tilbage. Mogens Stubbe Christensen har 2 af dem. Det er vel 2 pinde til Anders der. Ja, det er svært at argumentere imod. Vi må forvente, at Mogens Christensen, han tager de 2 sejre. Det er der selvfølgelig aldrig noget, der er givet, men han havde en... Han har bare en klasse for sig. Han er i en klasse for sig. Han tager de 2 sejre, det er jeg fuldstændig overbevist om. Og når vi snakker med Mogens Stubbe Christensen, så er han jo... nu kender jeg ikke lige de officielle tal, men han er jo en af de spillere, der potentielt set kan slå rekorder for antal sejre i træk i første division. Jeg mener, han tidligere har været op omkring de 30 sejre i træk i første division. Det er jo altså fuldstændig uhørt. Ja, når det er, man kun spiller 4 kampe i sådan en enkelt kamp som den her... Så 30, det er fremragende, det er virkelig imponerende. Og når vi så ser på, hvem der var, der endte den sejrs, og nu skal vi se her. Ja, for en ganske fornuftig forsøg, og den sidder faktisk tættere på en lige første ansat, da han piller bilen væk her. Mulighed for en 120-lukning til Jørgen Thomsen. Ja, hvis jeg lige hurtigt skal gøre Mogens Christensen færdig, så ham, der endte. Mogens Christensen sejrstime, det var altså Per Laursen, som sagt tidligere en af Danmarks, hvis ikke det er Danmarks bedste dartspiller. Så Mogens Christensen er virkelig en liga for sig selv. Det er... og der ser vi netop den kampiver og den sejrsglæde, man kan se ved... Man kan møde ved Jørgen Thomsen. Han er en farverig spiller og en glæder her på tv. Ja, det må vi sige, og følelser. Vi snakkede det før, det her med at stå og spille mod Aalborg. Ja, vi ser i hvert fald følelserne her, det betyder lidt at få en sejr. Og ikke mindst, når kampen bliver så spændende, som tilfældet var her. Ja, og hvis man skal kigge på resultatet, 6-4 til Randers nu. Der er kæmpe forskel på 5-5, både på resultatet, men også i forhold til det psykologiske. Nu ved Randers' medspillere, at... I Randers' spillere, at Mogens Christensen, han tager formentlig 2 sejre nu, og så er det lige pludselig potentielt 8 sejre til Randers, og så har de sikret sig det ene point, og så er det bare for de resterende spillere bare at tage en enkelt sejr, og så er sejren i kampen hjemme. Så det giver virkelig et psykologisk overtag hos Randers. Og vi ser ham altså her, men vi har talt om så mange gange, ikke lige nu her, det er Thomas Laursen. Men manden, der står på skiven i en rød trøje her, Mogens Stubbe Christensen. Nylig udtaget til den danske EM-trup, der er draget til Rumænien i slutningen af september måned. I øvrigt sammen med Vladimir Andersen fra Royal. Vladimir Andersen skal vi efter al sandsynlighed se i aktion på tv på næste onsdag, hvor hans klub Royal får Vejle med Morten Rå. Og med sig har de fået, som du taler om, de her 2 tilgange fra Stussen. Ulrik Mayen og Brian Buhr og de 4 udgørelser af den danske EM-trup, der drager til Rumænien og skal ud og kæmpe for de rød-hvide farver. De rød-hvide farver skal han altså også kæmpe for nu her med Mogens Stubbe, men det er med Randers på brystet i stedet for Danmark. Ja, så er det bare spændende på hat og briller, og hvis du er på vej ud for at lave popcorn, så kan du lige så godt glemme det, for før du er tilbage, så er den her kamp altså forbi. Formentlig i hvert fald. Han er en spiller i en liga for sig, og ja, vi kan kun håbe på, at han leverer sit bedste spil for... Og så er vi altså, så er vi med på den internationale scene. Det kan jeg godt garantere.
Og så skal vi altså lige have en tavlefører til, til banen også. Mens vi ser her, at spilleren står og varmer op, og jeg tror, tavleføren står klar i baggrunden. Ja, skal vi tage en lidt useriøse side af kommenteringen på, så kan vi sige, det var egentlig ganske rart, det her med det problem med kommentatorlyden i starten, vi blev rykket udenfor. Står under et halvtag her på terrassen på Røverstuen. Det var utroligt dejligt, dengang solen var på, og der var omkring 20 grader, men vi skal da indrømme efterhånden, som solen er væk, og dukken så småt begynder at falde, så falder temperaturen altså også her på terrassen på Røverstuen i Skørping. Så skal vi ikke op med de briller på og håbe, at Mons Turbo og Company leverer et par hurtige kampe herfra? Ja, det vil være fint, og så samtidig så kan vi håbe på, at de... Ja, jeg ved ikke, om det er gymnasieelever, der render rundt om på den anden side af hegnet i forhold til, hvor det er, vi står, der render rundt og larmer lidt. Det ville være, hvis de også lige kunne nyde godt af varmen indenfor, og eventuelt lige gå indenfor i stedet for. For det er jo sjovt, lidt irriterende. Kom til udendørs start. Kampen er altså i gang her, og rigtig god start fra Per Bertelsen, der lavede ud med 100, og Mogens Thue på Christensen fulgte op med 60. Og generelt i den her kamp, så har vi set rigtig mange pile, der er endt ude for 20-feltet og for 19-feltet. Det kommer vi ikke til at se meget af med Mogens Christensen. Det kan jeg godt garantere. En umådelig stabil spiller. Ja, og tak Mogens for, at du bekræftede mig i, at du ikke rammer ved siden af. Det var vildt sympatisk. Han er altså også vores sidder og var den. Ja, her? Jeg ved ikke om han hørte hvad jeg sagde, men fantastisk flot spil af Mogens Christensen. Der var 180 fra Mogens Thue og aftenens anden 180'er på TV. Og jeg vil faktisk godt våge den påstand at sige, at det er ikke den sidste 180'er vi ser fra Mogens Thue i de her to kampe han har på TV i aften. Formentlig ikke, nej. Han ikke han skulle være i stand til at smide en enkelt to mere ind. Men altså Per Bertelsen, der er overraskende godt med i første sæt. Ikke at man skal fornægte Per Bertelsens klasse, men han har chancen for at være med i det her sæt. Og det er en score, der skal op til sig, at Mogens Thue på Christensen mangler 179. Spiller sig altså ned på 42 tilbage. Mogens Thue på Christensen har... Vi kan 42 tilbage, 32 nu. Det er marginalt, der gør, at Mogens Christensen ikke får lukket her. Bertelsen med ganske udmærket presspil og sådan noget på 40 tilbage, og lad os se, om det kan frustrere Mogens Thue på Christensen en anelse. Det gør det ikke. Mogens Christensen får 1-0 og i vanlig, suveræn og sikker stil. Ja, vel egentlig en god kontrast til Jørgen Thomsen, der ikke det store partyshow over Mogens Christensen her. Ja, og det kan også være det, der sådan er udslagsgivende for de to spillers potentiale. Jørgen Thomsen er en talentfuld dartspiller, og der er nogle spillere, der får et øget niveau ud af at hive sig selv op, som vi ser Jørgen Thomsen gør her til. Men når det så er sagt, så vil det optimale i 95% af tilfældene være bare at kunne lukke alt ud, som Mogens Christensen han gør her, og fokusere 100% på darten. Altså usvigeligt tæt på 3-20 her fra Mogens Thue Christensen. Ja, og igen, altså
al ære respekt for de resterende spillere, vi har set i dag, men Mogens Christensen er bare i en klasse for sig. Selv når det er, han måske ikke får de her store score med, jamen, så sidder pilene fantastisk flot i skiven, og han er en, ja, jeg kan ikke sige det nok, han er en umådelig dygtig dartspiller. Men Per Bertelsen, han finder sig bedste frem i sit spil lige nu. Han er med nede og ligger pres på Mogens Christensen. Og nu virkelig vigtig trippel for Mogens Christensen, som er med her. Men Per, han kan lægge fornyet pres på med en god score her. Spiller sådan ned på 88 tilbage, og jeg ser Mogens Tue på de 84. Vi har set den lukket en gang i dag fra Allan Thonnesen. Der lavede han 20-14 rød bulle. Mogens Tue får altså triple 20, og brænder der dobbelt 6 for en 2-0-føring. Det er ikke det nemmeste duble at efterlade sig selv. Ja, og Per, han forstående, at han meget utilfreds med det, han laver her. Han havde som minimum forventet at få en 20 og en 18, og så kunne få en pil på rød bulle for sættet. Men laver altså en 5 og en 3, og så efterfulgt af en 20. Det er ganske enkelt ikke godt nok. Det her, det er så til gengæld heller ikke godt nok af Mogens Christensen. Det er ikke umiddelbart en landsholdsklasse. Netop ulempen ved dobbelt 3, at får du en enkelt 3, og så er der altså kun en vej, og det er 1 dobbelt 1. Og suverænt igen, altså ikke fordi, at han var suveræn i forhold til at vinde sættet. Per Bertelsen havde sine chancer, men han er suveræn i forhold til, at hans bil de sidder altså bare usvinligt godt i skiven. Og der er selvfølgelig også igen en kamp i gang på bane 2, og der ser vi lige nu Brian Nymark fra Aalborg, der møder Thomas Laursen fra Randers, og hørte de et jubelskrig i baggrunden, så var det Brian Nymark, der fik lukket et sæt derovre. Ja, han ryster på hovedet mod Turbo, han ved godt, det her det er ikke helt det niveau, vi plejer at se ham på. Vi fik ham nok oversolgt en anelse i forhold til, hvad han rent faktisk præsterer i den her kamp, men så kan man måske alligevel tage ham lidt i forsvar, at det er lige nøjagtigt forskellen på Mogens Tue og mange af de andre. Selvom han har en kamp, hvor han spiller halvskidt, ja, så han altså stadigvæk foran 2-0. Og det er sjovt, som han skal begynde at spille og op til sit bedste, som netop som da vi begynder at tale hans spil ned. Men det er måske ikke kun os, der har oversolgt Mogens Christensen. Der er flere, der har været over og prikke lidt til ham og sige, nu må du lige vise standarden på tv-banen. Det har ikke været prangende dart, vi har set på tv-banen i dag, men Mogens Christensen, han vil altid være en spiller, der har forventninger til. Og det er måske noget, han lider lidt under, at vi har de her forventninger til ham lige nu. Ja, man kan sige, går vi år tilbage, så var han altså lidt uden for landsholdsvarmen, og måske en lidt overset stjernespiller. Og kunne spille lidt uden det forventningspres, og egentlig slå lidt til alle de andre, når han fik chancen. Men nu er han altså kommet helt ind i spotlight, og blandt de her fire spillere, der skal med til EM, så nu er der altså forventninger til, at han præsterer hver eneste gang, han har pilen i hånden. Ja, nu siger du netop ordet forventninger, og det er præcis det ord, man skal bruge. Forventninger betyder så meget i dartsporten, både for en selv, men også for dem omkring en. Det eneste, man skal fokusere på som dartspiller, det er forventningerne til sig selv. Og så gælder det om, at ens forventninger de skal stemme overens med ens træning. Og ja, hvis det ikke gør det, jamen, så må du revurdere dine forventninger. Så enkelt er det. Og Per Bertelsen igen, altså på de sidste afgørende pile, firmer han lidt rundt i det. Det kan vise sig kampafgørende. Mogens Christensen, 48 tilbage. Dobbelt 16. Og så altså god mulighed for Per Bertelsen til at lave en reducering her mod Mogens Turbo.
ikke starte i dobbelt 15, medmindre han har tænkt sig at ramme dobbelt 15. Kaster en enkelt pil helt ud i kvejringen og får den sidste pil uden for 5'eren. Og i suveræn stil 3-0 til Mogens Christensen. En sikker sejr til Randers, og hvad, ja, ganske enkelt og hvad vi havde forventet. Ikke prangende, men som vi snakkede om, så behøver det ikke være prangende mod Stubo, for han vinder. Der er altså, kan vi nok sige, klasseforskel, selv mod Stubo i halvsløj form og halvsløj performance. Det er altså nok til at vinde over mange af de her modstandere i første division. Ja, så må jeg beklage over for dem, som jeg fik sagt, de kunne ikke nå at ud og lave popcorn. Det kunne I måske godt have noget, men... I får muligheden om lidt. Vi skal lige have gjort klar til endnu et interview, og når vi har overstået det, så tager vi en ganske kort pause, og så kan I nå at lave popcorn og kaffe, eller hvad I ellers skal nå i den tid, men vi vender tilbage med interview om ganske kort tid. Allan Tonnesen, comeback her i landets bedste række for Aalborg Dart Klub, og sådan der på tv. Hvordan er det at være tilbage? Jamen, det var jo lidt specielt, altså. Det, man kan sige, at når man ikke har spillet så meget i, og egentlig bare været reserv til de forskellige hold, så har jeg jo noget lige at knække, at skulle spille mod Randers, som er et af de rigtig gode hold, ikke? Hvad synes du om dit eget spil? Hvad siger status her efter tre kampe? Jeg kan ikke være utilfreds. Altså, man kan ikke være utilfreds, når man har tabt tre kampe, men altså, hjemmefra har jeg nok ikke troet, at jeg skulle slå Turbo, vel, men altså, jeg håber, at jeg kunne tage nogle af de andre. Så ja, nu har han kamp igen, og så må jeg jo vinde den. Og ganske godt spil, faktisk, fra din side mod Jørgen Thomsen, og væsentligt bedre spil end de første to kampe. Hvad siger mavefornemmelsen her inden sidste kamp? Jamen, det er svært, fordi at, jeg følte jo, at jeg stadig gjorde det rigtigt, både i 3., 4., 5. sæt, men de ramte bare ikke. Så ja, der er ikke rigtig nogen grund til, hvorfor det ikke skulle blive godt. Altså, men jeg må bare prøve at spille det, jeg kan, så... Tag den derfra. Og lige din egen fremtid og en personlig meget, vil vi se dig tilbage på dartbanen og navnlig her i første division i de kommende tider? Det bliver nok ikke første division, for det med weekend, det bliver ikke mig. Det har ikke tid til mere. Så det bliver nogle onsdagskampe, hvor jeg kan hjælpe dem lidt en gang imellem, når de mangler nogle folk. Held og lykke med dig. Fik vi altså afgørelsen over på bane 2, hvor Brian Nymark slår Thomas Laursen, og dermed 7-5 i den samlede holdstilling, og vi tager en ganske kort pause, inden vi er tilbage med de sidste to kampe her fra Røverstuen i Skørping. Hvis du skal sælge det der til andre unge mennesker på alder med dig selv, hvad skulle du så sige? Prøv det. Det kan ikke skuffe jer. Spildart.nu giver vi dig en oplevelse af, hvad det vil sige at dyrke dart som en seriøs sport, uanset alder.
Klik ind på Danmarkskortet og find en dartklub nær dig, hvor du kan prøve talentet af via klubber i hele landet. Spil dart nu!
Og kampfordelingen, ja, den har altså i forbindelse med en ny computer lavet lidt rod på det, så det er altså Peter Olesen og ikke Sten Lysen, der spiller her for Randers, beklager fejltagelsen. Og det kan godt være, at Nymark han vandt sin første kamp på TV i aften, men efterfølgende har det ikke været noget prangende der, at han har præsteret. Så det er helt klart Peter Olesen her, der er stor favorit til at vinde den her kamp, og det begynder at tegne sig et billede af, at Randers de nærmer sig den samlede sejr. Og så kan det godt være, at min spådom om 10-6 til Randers, det begynder at holde stik. Jeg skal lige runde de to kampe igennem, der er i gang nu. Så har vi på den anden bane Allan Tonnesen, der møder Thomas Laursen. Og Thomas Laursen startede rigtig godt i de første kampe, han spillede af. Det går Allan Tonnesen ikke. Til gengæld kom han godt i gang, da han spillede mod Jørgen Thomsen. Og En ret lige kamp derovre, eller hvad tænker du, Daniel? Ja, altså bedømt på aftens resultater, så må man sige, at Allan han har leveret flot spil til tider. Og det samme med Thomas, det har været svingende. Jeg vil dog sige, at når det er, at de så kommer væk fra tv-skærmen, og de ligesom har lagt deres næver til side, det gør man efterhånden, som man kommer længere ind i kampen, så vil jeg mene, at Thomas Laursen, han vil være en minimal favorit til den kamp. Og som vi snakkede om her, lige en ganske kort vurdering af Brian Nymark og Peter Olesen her. Jamen altså, vi kan allerede se her, at Brian han er noget bagud i forhold til Peter, og ja, 1-0 til Peter her. Det vil også tegne sig et klart billede i den her kamp, at Peter han vil ganske enkelt bare være for god til Brian i den her kamp. Så hold det stik, så kunne det altså meget vel være 9-5 allerede efter de her to kampe, og så er alle muligheder åbne inden de sidste to. Men Peter har noget at bevise over for sig selv. Han har ikke spillet prangende i dag, og han er en spiller, som meget bekendt har ambitioner, men også forventninger til sig selv. Og han, selvom de her billeder sidder rigtig flot over i triple 5, så har han altså ikke leveret noget prangende dart i dag, og selvom han har lavet de resultater, der er nødvendige, så må han bare stramme sig an og klø på, og så vise, hvad han kan lige nu, men også fremadrettet, så må han hæve sit niveau. Det både for Randers' skyld, men også for hans egen, for han er altså også en spiller, man kan forvente noget af. Nu
noget bedre spil fra Brian Nymark, trods alt her i, i anden sæt. Og Brian, som med respekt for hans start kunne, han er selvfølgelig en god dartspiller. Han spiller i den bedste danske række. Men altså, han har... jeg vil ikke mene, det er nogen fordel for ham, at han efter at have lavet en dårlig score, begynder at irritere sig over det, og begynder at råbe sig selv, og gå lidt for vildt over mod skiven. Det eneste rigtige i sådan en situation, det er at bare stramme sig an og holde fokus, og så sige, at det eneste, jeg kan gøre noget ved, det er de næste tre pile, jeg har i hånden. Og så må man gå ind og gøre sit bedste derfra. Det andet, det nytter ikke noget, det her kun en negativ effekt på en spil. Og det ser vi, at Peter han er noget bedre til. Han har ikke leveret sit bedste spil i dag, men det er ikke noget, han har irriteret sig over. Der har ikke været nogen synlige tegn på, at han har været irritabel over sit eget spil. Og det kan også have sin indflydelse på modstanderen, at ens modstander, man ser, han spiller skidt, men det rører ham ikke alligevel. Så er det noget mere motiverende for en selv at kunne gå ind i en kamp, hvor det er, at man føler, at man har det psykiske overtag. På det grundlag, at din modstander han bare irriterer sig over, at han spiller dårligt. Og han spiller jo ikke direkte dårligt. Brian Nymark har været nede på lukkemuligheden længe før Peter Olesen, men det er selvfølgelig den her måde at håndtere det på, du hentyder til, at der er stor forskel på, hvordan spillerne vælger at agere end Peter Olesen. Vi ser her, tager det meget roligt og fuldt fokuseret hver gang, og Brian Nymark nok lidt mere af det, man kan kalde en humørspiller. Svinger nok meget, alt efter om spillet fungerer eller ej. Det er tydeligt at se på hans agerende, hvordan spillet det kører. Og lige så vel som han kan bokse lidt, når det ikke lige fungerer, så kommer der altså også de her glædesråb, når han så rammer. Og det er selvfølgelig også meget farverigt at se på. Ja, det er godt for TV, at vi kan få de her reaktioner. Men altså, det kan også have den bagdel, når det er, han så går ind til skiven igen, så har han ikke det fokus, som han ville have haft, hvis han bare havde gået ind og hentet sin bil, og så går tilbage og koncentrerer sig om at lave et godt udlæg. Der er selvfølgelig nogle spillere, der bliver tændt af det, og nu kan vi se her rigtig gode tripler og vigtigt tidspunkt for Brian. Men altså, det kan jo have en negativ effekt, at man ikke bare holder fokus. Så det kan være, at det er noget, han skal overveje. Men samtidig så må jeg bare tage den af for, at det er altså godt lige nu, og det... Tæt på at få 180 her fra Brian Nymark også. Jeg må bare tage den af for, han spiller godt. Han har virkelig fundet det bedste frem lige nu. Og det er selvfølgelig ikke fordi, der som sådan er noget i vejen med at irritere sig over sit spil, men i langt de fleste tilfælde, så er det ikke nogen fordel. Til de eventuelle uopmærksomme seere, der sidder med derude, så skal vi jo endnu en gang fortælle begrundelsen for, hvorfor det er, vi kan rette det her med navnene hernede. Det er jo som sagt, fordi hele den her grafikmotor, der starter, når kampen sættes i gang, altså er kørt over på et helt nyt computersystem i forbindelse med det her nye tv-koncept, og vi har selvfølgelig testet, at det virkede, men vi må indrømme, at vi har ikke testet så langt ned til 4. og 7. kamp, at der var to navne, der var byttet rundt der. Det ser vi selvfølgelig først nu, når vi kommer i gang, og det er selvfølgelig løst til næste gang, vi kører på med det her tv, men det er altså ikke bare tekstfelt, vi begynder at rette i, og derfor er det, som sagt, Sten Lysen, der står her, ikke Peter Olesen, som netop står her i den røde trøje for Randers. Og en gratis chance her for Peter. Der var det en triple 18. Får han ikke. 58 scoret, derefter der er 56, og en gratis chance til Brian Nymark. Selvom pigerne er fornuftigt kastet og sidder lige oppe på tråden, så er de altså ikke inde i selve feltet. Det var lidt overraskende. Ja, det er jo altså noget langt fra double 8 her på anden pil fra Peter Olesen. Så kigger vi på den. Han får chancen igen, og så er det bare med at tage den.
Det, han ved godt, at det er en gave, han får foræret her. Dobbelt 8. Der var en 11 på 3. Ja, han var meget utilfreds med den gave der. Den fik han da smidt godt ud af vinduet. Jan, han er heller ikke heldig lige nu. Absolut ikke heldig. Jeg ser her, Peter Olsen vil formentlig starte med en 1'er. Og det er jo netop ulempe med de her ulige lukkemuligheder, at man skal lige ud og have den rettet op med en type som en 1'er. Og ja, og skal man så score for meget, så kan man jo lige så godt gøre det på fornem vis med en 3x20, som Peter han gjorde før. For altså den her gang en 3x1, dobbelt 1. Det bliver 5, og der er ud som en dobbelt, og 2-1 til ja, Peter Olsen. Ja, vi ser Brian ryste på hovedet i baggrunden, og man forstår hvorfor. Altså, han er tydeligt irriteret, men det er det, der kan være forskellen fra nu af. Altså, de to, de spiller ikke prangende. Absolut ikke. De har spillet godt ned, men de har været... Jeg har ikke været resolut nok på dobblerne. Og så kan det være det, der gør fordelen nu, at eller forskellen nu, at Peter han går ind og er bare dybt koncentreret og kun fokus på dart, og vi kan allerede se nu, når det er, at han laver gode score, allerede der begynder Brian at ryste på hovedet. Det eneste rigtige Brian han kan gøre, det er at koncentrere sig om spillet. Og alle tre bilen sidder rigtig godt fra Peter Olsen. Og han ryster på hovedet igen. Det er en opgivende attitude. Og Peter, han viser bare klassen her med 100 igen. Han formår at spille godt, når han skal nu her. Og så til gengæld en rigtig god sidste af Brian. Men Peter, han fortsætter, og det der, det er fremragende. Han er så tæt på at være fænomenalt godt af Peter Olsen. 9 pile kastet og står her på en lukkemulighed på 160, og kan han lukke den, så er det altså 12 dart. Og det er jo ikke fordi muligheden på tip 20, den der er sundt langt væk. Skår 97 og spiller sådan ned på 64. Ja, det vil han være tilfreds med. Og så er det dobbelt 8. Ja, det var ikke helt efter hensigten. For altså bustede sin score på 64, og må vende tilbage igen på 64, og så må han gå efter en 16 næste gang og gå til skiven igen. Det er anden gang i den her kamp, at vi ser ham lave en 16'er på efter at have efterladt dobbelt 8. Men, anden gang er lykkens gang i Peters tilfælde. En solid 3-1 sejr til Peter og 8-5 til Randers, og dermed 1 point til Randers indtil videre. Det kan selvfølgelig stadigvæk nå os for alle 3 point med for den her kamp. Ja, det vil blive op i bakke for Aalborg på hentet en udligning igen. Det kræver altså Sten Lysen, han skal ind og slå Mogens Thurbo Christensen i næste kamp, vi har her på TV. Men inden da, så lad os lige prøve at kaste et på stillingen i den danske første division, vi fik ikke på i optakten. Men stillingen altså, som den så ud inden aftenens kamp mellem Aalborg og Randers. Og vi ser tre hold i toppen, der er kommet rigtig, rigtig godt fra land, som vi nævnte. Selvfølgelig Randers, der vinder de her to kampe i lørdagens spillerunde. Og desuden Ringsted og Stusendalen, som du også havde som favoritter til en topplacering, når sæsonen er slut. Ja, og så til gengæld, så ser vi så potten helt nede på en 11. plads. Men altså, det er tidligt i sæsonen, og potten har selvfølgelig kun spillet en kamp. Til gengæld så har de tabt dem, men det er til Stussen, de har... De har altså allerede mødt en af medaljekandidaterne, så vi er ganske enkelt for tidligt inden sæsonen til at kunne bruge den her stilling til noget. Potten selvfølgelig har som vi kan se, en udsat kamp mod Brøndby Strand, og efter alt at dømme, så vil Potten vinde den kamp i overbevisende stil, og det bringer ham så selvfølgelig op på 3 point, og dermed klatter de et stykke opad i tabellen. Et af oprykkerholdene, som vi har talt om, Verninge, vi ser, at de ligger faktisk nummer 4 med 4 point. Slog DK26 det andet år, oprykkerholdet ganske overbevisende, og fik så uafgjort mod en af de positive hold fra sidste sæson, spidserne. Så en absolut godkendt sæsonstart af Verninge.
Kigger vi frem mod næste uge, jamen, så er vi selvfølgelig tilbage med endnu en tv-kamp på næste onsdag, og det er en kamp mellem Åbenrå og Royal, og to midterhold rundt en enkelt kamp hver i lørdagens spillerunde. Hvad kan vi forvente sig af den kamp? Og ja, stillingen forsvandt igen. Vi vender os lige tilbage ganske kort lige at præsentere kampen mellem Royal og Åbenrå, når vi blænder ned herfra. Vi skal lige have kampen her mellem Aalborg og Randers spillet færdig. Vi mangler en enkelt kamp mellem Jons Tove Christensen og Sten Lysen her på TV. Lige nu spiller de stadigvæk over på banen ved siden af, hvor det er altså Allan Tonnesen og Thomas Laursen, der er i aktionen. Men lige ganske kort for at runde den her af med Aalborg, og, undskyld, med Åbenrå og Royal i næste uge, så er det jo for Royal blandt andet Vladimir Andersen. Vi kan se frem til, og fra Åbenrå er nok profilen dernede fra Niels Jørgen Hansen, vi kan se frem til. Og de ligger side om side til tabellen med tre point hver af de her to kampe, og det er heller ikke utænkeligt, at det bliver et meget, meget tæt opgør, vi kan se på onsdag, når vi er tilbage med mere der. Men som sagt skal vi lige have afgjort kampen her med Aalborg og Randers, inden vi sådan officielt lukker ned på den her transmission. Men derfor kan vi selvfølgelig godt allerede nu begynde at reklamere for, at der jo selvfølgelig er mere dart fra den danske første division i de kommende uger. Vi transporterer i alt 16 opgør i løbet af sæsonen, og det her er altså bare blot det første af de opgør, vi skal vise jer. Altså om en uge blænder vi op for Royal mod Åbenrå. Ugen efter er det to af de absolutte tophold, Lido og Potten, vi vil komme til at transportere. Og den sidste Jyllandskamp her i efteråret bliver så Randers, som vi ser i aften, der skal møde stjernerne fra Potten, inden vi drager til Sjælland og kører fire kampe derovre som afslutning på efteråret. Og her ser vi altså Allan Tonnesen, der forlukket kampen mod Thomas Laursen, og dermed 6-8 inden de sidste to kampe. Vi ser på bane 2, at det er Per Bertelsen, der skal møde Thomas Laursen. Det er det ikke, nej, det er Per Bertelsen, og han skal møde Jørgen Næser Thomsen. Og på tv-banen her, Mogens Turbo Christensen mod Sten Lysen. Og Daniel, skal vi starte op på bane 2? Per Bertelsen mod Jørgen Thomsen, hvad skal vi regne med der? Jamen først og fremmest, så er det virkelig op ad bakke for Åbenrå herfra. De møder Aalborgs hold, det er op ad bakke for dem. De møder Randers' bedste spillere, men samtidig så er det altså Aalborgs bedste spillere, der også kommer ind her. Formentlig deres bedste spillere. Og ja, men altså forskellen på de fire spillere imellem, den er bare for stor. Altså jeg forudser, at både Jørgen og Mogens, de tager de her to sejre, og så er den kamp rundt 10-6 til Randers. Ja, det vil nok være utopi at tro, at Aalborg tager begge sejre i de her kampe, og dermed sikrer sig det ene point, så 10-6 er nok et rigtig godt bud, og så er det jo rart at få titlen som ekspertkommentator, hvis man i første forsøg gætter rigtig optakten til kampen. Det er jo selvfølgelig en cadeau til det bud. Ja, og så hvis det skulle gå hen og være rigtigt, så vil jeg også forbeholde mig retten til ikke at gætte på for fremtidige resultater. Jeg har det godt med at have 100% rigtigt. Og stoppe på toppen. Fuldstændig. I baggrunden her ser vi altså turneringsleder Birte Mikkelsen, som er kvinden med det ufatteligt store overblik over hele turneringsstarten i Danmark, og hun er altså med i aften og guider holdene igennem den her kamp. Hun er blot et af de her mange ansigter, der arbejder benhårdt i kulissen for at være med til at udvikle dansk start og stable alle de her tiltag på benene, vi kører med lige i øjeblikket. Ja, meget af det arbejde, der foregår i dansk startunion, og Jesper, det er du jo også en stor del af. Og det skylder alle dartspillere, skylder jer en stor respekt. I ligger en masse frivilligt arbejde i det, og en masse fritid i det, og jeg ved ikke, om du har nogle opfordringer i forhold til
til det. Vi kan selvfølgelig kun, jeg tager min officielle kommentatorkasket af, altså det du kan skætte på, så kan vi selvfølgelig kun opfordre så mange, der som muligt derude til at melde sig under fanerne. Vi har rigelige opgaver, der skal løses, og arbejder lige nu på at lave en frivillighedsportal eller en frivillighedsstrategi, der skal gøre lidt mere klart, hvordan man kan bidrage til de her opgaver, der skal løses i Dansk Stadion. Der er rigtig mange opgaver, men der er også rigtig mange hænder derude, og vi er til at gøre brug af så mange som muligt for at løse de her opgaver. Hænder får de også brug for, de her to, Mogens Turbo Christensen og Sten Lysen, skal altså ind og kaste de afgørende pile i holdkampen her mellem Aalborg og Randers. Og som der står på skærmen nu, at du ser hele turneringsplanen for den danske første division, og jo, alle de andre rækker, der findes jo rigtig, rigtig mange turneringsrækker i Danmark. Det er ikke kun eliterækken her i første division, så kan du klikke ind på www.dart-ddu.dk, hvor du altså kan finde turneringsplaner for stort set samtlige rækker, og jo også en hel masse information om dansk dartunion. Så altså aftenens opgør, som vi har talt om tidligere. Måske de opgør, som vi med rette kan have allerstørst forventninger til, og her kan vi vist godt tale om forventninger og ikke bare forhåbninger. Det er altså de to absolute topspillere fra begge hold, der krydser deres klinger her i hvad der potentielt kan gå hen og blive afgørende for kampen, hvis Per Bertelsen skaber overraskelsen over mod Jørgen Thomsen. Så kan det altså blive kampen her, der afgør, hvor pointene endegyldigt bliver fordelt. Ja, og hvis man må få lov til at kommentere på noget rent der teknisk i forhold til de her to spillere, så er det interessant at se på de to spillers kast. Sige det ofte, så hører man langt største delen af dartspillere sige, at det eneste, der skal bevæge sig på armen, når det er, man kaster, det er den forreste del af armen, og fra albuen og op til skulderen, det skal stå helt stille i selve kastchancen. Det kan have sin fordel, men det kan sandelig også have sin ulemper. Skulderen skal gerne blive på den samme position, som den hele tiden er, da det kan skabe noget ustabilitet i selve kastet. Men hvis det er, hvis man også lader albuen stå helt stille i kastechancen, så kan det også skabe noget ustabilitet. Og det skyldes, at når det er, man slipper pilen, så kræver det, at man finder det samme frigivelsespunkt, det samme moment, man slipper pilen på. Det kræver, at man finder det præcis samme punkt i selve kastet, for der man stabilt kan sætte pilene samlet. Hvis man derimod løfter albuen, som det er, vi ser her, Mogens Christen, han gør i modsætning til Sten Lysen, så giver det altså mere stabilitet i kastet. Og jeg plejer gerne at sammenligne det, hvis det er, at du har en pistol og en riffel, så har riflen et længere løb i forhold til pistolen. Tak, Jesper. Og det samme kan man sige med dartspilleren. Altså hvis der han kan få albuen til at køre med op i selve kastdistancen, så vil han også følge pilen længere, som riflen ville have lavet og fremragende lukket af Mogens Christensen. Det vil sige 6-4 på 2 pile, triple 18 og dobbelt 16. Og så viser altså den klasse, som vi tidligere har reklameret for. Men altså hvis der man løfter albuen, så kan man følge pilen længere. Hvorimod, hvis der man vælger ikke at gøre det, så har man ikke det samme løb, hvis der man igen skal sammenligne det med en pistol og en riffel. Så det noget rent der teknisk, det er, at det kan være sværere for Sten Lysen at sætte pilene samlet, i det han ikke løfter albuen i kastechancen. Vi så altså Mogens Turbo Christensen i kampen tidligere vinde 3-0 i en kamp, hvor han faktisk ikke engang spiller op til sit normalt høje niveau, men vinder stadigvæk 3-0. Og spørgsmålet er så her, Daniel, mod en spiller af lidt højere kaliber, Sten Lysen. Hvad kan vi forvente? Bliver det 3-0 til Mogens Turbo igen? Mogens han har en dagsorden, der hedder, at han skal ind og levere god dart den her kamp med henblik på, at han skal levere til EM senere i den her måned. Og
altså så vil den modstander, han stiller sig op mod, det vil ikke gøre en væsentlig forskel. Men selvfølgelig, hvis Sten han kan formå at presse Mogens i højere grad end Mogens' tidligere modstander, jamen så vil vi selvfølgelig også se Mogens mere fokuseret og dermed formentlig også levere et højere niveau. Den skal vi være helt ærlige, nu har vi selvfølgelig rost Mogens rigtig meget i dag. Han er en hammerende dygtig dartspiller, men er det EM-form, han viser her? Det må man sige, det er det absolut ikke. Det der, at han har vist i aften, er ikke det, vi vante til fra ham. Når det så er sagt, så har han leveret godt i de to kampe, han har spillet væk fra TV-banen. Men selvfølgelig, når man skal afsted med landshold, så kræver det, at man kan spille under alle betingelser. Og derfor der vil Mogens heller ikke være tilfreds med det, han har leveret i aften. Ej, det hjælper ikke, han spiller sig i en eventuel EM-finale, og så står der en kameramand lige pludselig og skal optage finalen, og så går man kold der. Det er selvfølgelig vigtigt, at man kan præstere på alle niveauer. Ganske enkelt. Det er det, der sorterer de gode spillere fra den absolutte elite. Sten Lysen har med en mulig lukning på 81 for, altså triple 19, så skal han have dobbelt 12. Og så er det Mogens, han skal ind og vise den klasse, der skal til, når man føler sig presset. Mogens, han har gjort det her tusindvis af gange. Triple 18. Dobbelt 12, så er det dobbelt 6. Og det var så 1001 gang fremragende lukket af Mogens Christensen. Ja, det er jo lige nøjagtig forskellen her. Han får chancen. Han lukker lunden, og pludselig stenen brænder de 81, og så ved Mogens Turbo, og så skal han slå til. Og det gør han altså også, og bringer sig foran 2-0. Og Sten i sit eget udlæg, han er godt klar på 45, det er ikke nok på det her tidspunkt i kampen. Han skal ind og have en triple med hver gang for at lægge pres på Mogens. Rigtig fin start af Sten Lysen her. Men Mogens han fortsætter altså bare at vise klassen. Det her det er lidt bedre end det vi har set ham spille tidligere. Men Sten han formår at følge med. Fastholdt presset på Mogens. Og vi har som sagt også en kamp i gang over på bane 2 derovre lige nu, hvor det er Per Bertelsen, der møder Jørgen Næs og Thomsen, og der står faktisk 2-0 til Per Bertelsen over i det opgør, så kan Sten Lysen skabe overraskelse, så er det altså ikke umuligt med en uafgjort for Aalborg, men det ser svært ud for Sten Lysen mod Mogens Turbo her. Han er virkelig, virkelig stærk kørende. 23 scoret. Ja, man må forvente, at Sten Lysen han skal lukke det 116 her. Han får en pil på dobbelt 20. Ja, han gør forsøget, Sten Lysen, men det er jo desværre ikke nok. Ikke i første omgang i hvert fald, lad os se. Han vælger simpelthen at gå på dobbelt 19 her. To træer, og så en dobbelt 16, og så er der lukket for de 38, og ja, 3-0. Usvigelig sikker, Mogens Turbo Christensen, må vi indrømme. Ikke så prangende, som vi kunne forvente eller kunne håbe, men usvigelig sikker, det er vist ordene. Ja, og det er det, Mogens han må tage med sig nu. Altså, han leverede, hvad der var nødvendigt, og har... Han er heller ikke blevet presset til at skulle levere hans bedste spil. Det må vi jo også ærligt erkende. Udover i det sidste sæt, hvor Sten han presser Mogens rimelig godt, og Mogens han følger godt op på det, som Sten nu sender imod ham. Så derfor der synes jeg også, vi behøver ikke at være pessimister på Mogens' vegne i forhold til det nærkommende EM. Han skal nok levere. Og dermed altså... 9 sejre til Randers og 3 point på kontoen, og vi skal stadigvæk lige have afgjort kampen over på bane 2, hvor det lige nu er Per Bertelsen og Jørgen Thomsen, der
spiller, og stillingen er altså 2-0 til Per Bertelsen i billedet her. Skulle man være i tvivl, så var det altså en reducering her fra Jørgen Thomsen. Reducering til 1-2. Og han holder dermed min spot om 10-6 i live. Tak skal du have, Jørgen. Når vi har fået en afgørelse på kampen her, og dermed hele holdkampen, så vil vi lave to interviews, og efterfølgende så er vi egentlig klar til at runde denne sæsons første officielle tv-transmission af. Så der er god grund til at blive hængende lidt nu og høre reaktioner fra spillerne på aftens kamp. Men som sagt skal vi lige have afgjort opgøret her mellem Per Bertelsen og Jørgen Nesser Thomsen. Som sagt, fokus i de her tv-kampe, det er på, på tv-banen, så vi har ikke mulighed for at lave de samme gode tv-billeder over fra bane 2, men vi må lige nøjes med at følge den lidt på afstand her i første omgang. Altså mulighed for Jørgen Thomsen for dog at få lidt sportslig oprejsning, hvis han kan kæmpe sig helt tilbage i opgøret her mod Per Bertelsen. Fik altså en skidt start på kampen, Jørgen Thomsen med nederlag i de to første kampe, slog så Allan Tonnesen. Efter at have været nede med 2-0, kom han tilbage og vandt 3-2 i en faktisk rigtig, rigtig fin kamp mellem de to spillere. Og har altså også været bagud 2-0 her mod Per Bertelsen, indtil vi er reduceret til 1-2. Og med en reel mulighed for at kom tilbage i opgøret med en udligning til 2-2. Spiller sig ned på 32 her, Jørgen Thomsen. Per Bertelsen skal stadigvæk bare have nogle point sat ind på kontoen for at komme ned omkring lukker, og Jørgen Thomsen her mangler dobbelt 16. To rigtig fine forsøg. Ja, tre fine forsøg, men den skal jo altså ind i det grønne felt for at kunne kaldes for en lukning. Her er dybe suk fra Aalborg-tilhængerne i baggrunden. God mulighed fra Per Bertelsen, og lad os se Jørgen Thomsen her. Det vil ikke helt, som han vil, men egentlig en masse gode forsøg på doblerne fra Jørgen Thomsen. Per Bertelsen mangler nu dobbelt 10, og den var der, og dermed 3-1 til Per Bertelsen. Og, ja, som Jørgen Thomsen siger, de vandt trods alt 9-7, blev der til. En lidt mere tæt kamp end umiddelbart forventet, men stor cadeau til Aalborg. De holder virkelig gejsten kørende, og Daniel 10-6 blev det ikke, men 9-7 til gengæld. Hvad siger du til resultatet? Ja, det er lidt overraskende, og Aalborg, de må se sig slået på selvtilliden. De vidste godt, at det her, det var en kamp, hvor de måske kunne gå ind og måske ikke få 3 point, men om ikke andet 1 point, og de var virkelig tæt på her. Og ja, vi ser en rigtig tæt kamp med Allan Tonnesen og Jørgen Nesser Thomsen, og den kunne meget vel være faldet ud til Allan Tonnesens fordel, og det har altså været det, der havde muligvis havde betydet 8-8 i aftens kamp. Ja, det var marginalt, der afgjorde kampen i dag. Og ja, som sagt, Aalborg, de må føle sig skuffede. De har som end startet sæsonen ud med fornuftigt spil, men de har bare ikke haft de sidste marginaler med på deres side.
Vi skal have fat i et par af spillerne og høre nogle reaktioner på aftens kamp, og så vender vi tilbage med en afrunding, så hæng på et minut eller to endnu, så er vi klar med reaktioner fra spillerne. Jørgen Thomsen, 9-7, det bliver forholdsvis tæt for jer i dag. Kan du prøve at sætte ord på hele kampens forløb her i dag? Jamen, spillede opgivelser og nye omgivelser. Røvstuen, ja, det er godt initiativ. Det er lækkert. Det er det, nu har sagt, at vi kan dele rundt til alle klubberne, og så kan det være tæt på der, hvor de spiller. Jeg synes, det er lækkert. Røvstuen, jo, dejlig omgivelser. Lidt mørkt kaler, men nej, ski med det. For min side er jeg spændt kamp, fordi at jeg kommer fra Aalborg, ja. Og ja, jeg vinder en. Jo, jeg kunne også godt have vundet to, men vi har den aftale, vi skal vinde to hver. Og kan vi gøre det, så er vi minimum 9-7. Ja, vi holder konstellationen, vi vinder 9-7. Så kan man snakke om på vej hjem, om det er tilfredsstillende eller ikke er det tilfredsstillende. Alle de der ting og sager, man kunne have gjort, men det er de der flueben, det er dem, vi taler. Og det bliver til 9-7 til vores fordel, så det er vi glade for. Så det giver 3 point ekstra på kontoen, så jo, det kan vi kun være godt tilfreds med. Ja, du siger i halvlejen, at du vil gerne vinde 2 kampe, og du spiller så mod Allan Tonnesen i 3. kamp, og faktisk bagud 2-0, men kæmper der ret fantastisk tilbage. Kan du prøve at sætte ord på, hvad der sker i den kamp for dig? Men der sker jo sådan set op i mit hoved, at lige i det øjeblik, der det omdrejningspunkt, jeg skal vinde den kamp, nu når Thomas står og taber den næste. Jeg står egentlig og siger til mig selv, hvis jeg bare kan holde stand og få min tripler ned, så kører jeg lidt ned i tempo. Jeg synes, jeg var lige lidt op i gear og gik lidt for stærkt frem og lidt for hurtigt tilbage. Jeg tænkte, hvis nu jeg kan køre det helt ned i tempo, så tænkte jeg, så får jeg lidt overskud. Og det man så siger, det fik jeg så i alle 3 sæt efterfølgende, så det er jo noget af det der. Jeg prøver lidt her i den sidste også, men det er jo min gamle dobbeltmark, jeg står og spiller med. Jeg ved godt, hvad han dur til, han vil også være dur til, og den kan ikke vinde super tilskuerpladserne. Vi ved godt, hvad der skal til, når vi ikke rammer, når vi rammer, og alt det pjat, det kender vi altså simpelthen for godt til. Vi er så næsten som 2 drog vand, derfor var vi også makker i dobbelt, men altså sådan er det. Og Thomsen, 3 kampe, 3 sejre for Randers. Meget god start på sæsonen her. Hvor ligger I henne, når vi nærmer os afslutningen i foråret næste år? Altså med det hold, vi har nu, vi har snakket meget sammen i bilen, når vi kører. Det er noget, folk ikke hører, men altså, jeg vil så sige sådan, at den kondition, vi har her, det er blandet. Og jeg synes, det er rigtig godt. Og vi har en rigtig god kemi på holdet, og det er meget, meget vigtigt for et hold i første division. Jeg vil ret med i... Ja, når vi kommer frem, hvis vi ikke ligger i top 5, så skulle det dele med godt nok være skamligt. Men det tror jeg faktisk, vi er med i den gode del, det tror jeg. Altså, vi kører rigtig godt. Vi svinger rigtig godt alle sammen, og det er rigtig vigtigt, at man kan gøre det på alle niveauer. Jeg har lært mig, at det nu spiller jeg så i potten der, hvor man føler sit forventningspres, og det er forventningspres, det er hårdt at have på sine skuldre. At, men her har jeg ikke noget forventningspres. For første gang i mange år glæder jeg mig hver gang, jeg skal til at spille en kamp, fordi jeg har ikke det der med, jeg skal dit. Nej, det har jeg ikke. Her kan jeg bare slappe af, og det, jeg tror, det er egentlig lidt det, der gør det også. Som de andre, de siger, det er en helt anden person, de har fået ind på holdet, som har givet noget til dem. Og det er jeg sådan set også glad for at høre på. Altså, så jo, jeg er fortrøstningsfuld for den sæson her. Det, jeg tror, det bliver rigtig godt. Jørgen Thomsen, tillykke med sejren i aften. Jo, tak skal du have. Og således Jørgen Thomsen fra Randers, en af aftenens sejr her. Vi vender tilbage om ganske få sekunder, så vil vi få et interview med en af spillerne fra Aalborg-lejren.
Sten Lysen i taver 9-7 i aften til Randers. Skal du prøve at sætte ord på, på kampen, der faktisk blev ret tæt til sidst? Jamen, jeg synes jo, det er lidt ærgerligt at tabe 9-7. Jeg synes, at vi lå til minimum 8-8, og måske endda lige frem omvendt. Så jeg er sådan lidt ærgerligt lige nu. Ja. Hvad kan gøre forskellen i sådan en kamp her? Jamen, der er lige marginalerne. Der er et par kampe på lukker, hvor at, vi misser. Der er en kamp, hvor en af vores er foran 2-0, og ikke får gjort tredje sæt færdig, og så taber kampen 3-2. Det er detaljerne, der forandrer det hele. Og vi kan sige, modsat Randers, der står med 9 point efter 3 kampe. I har spillet 3 kampe og står med 0 point. Hvad siger udsigterne for Aalborg i de kommende kampe? Jamen altså, udsigterne er jo, vi skal jo ud og gøre, hvad vi kan, og så håbe på, at vi kan få nogle point, men altså, ærligt, så er udsigterne ikke særlig gode. Og hvem er det, I skal slås med om de her pladser i den kommende sæson nede i bunden? Jamen altså, jeg ved ikke, hvem de andre bundhold bliver, men sådan, på papiret, så vil jeg sige, at det er alle hold, vi skal slås med. Altså, jeg mener, at vi på dagen kan vi gøre det mod alle hold, men det bliver svært. Sten, held og lykke med sæsonen. Ja, tak skal du have. Hermed kommentar fra både Randers-spiller Jørgen Thomsen og fra Aalborg-spilleren Sten Lysen. 9-7 blev det altså til Randers i aftens kamp. Ganske, ganske tæt opgør, de fuldes pænt ad hele vejen, og så har vi da fået taget hul på tv-sæsonen 2014-2015 med et rigtig spændende opgør. Vi er tilbage i næste uge, samme tid, 18.45, med kampen mellem Royal fra Vejle og Åbenrå. Så rigtig god uge, og vi ses igen på onsdag. Hvis du skal sælge det der til andre unge mennesker på alder med dig selv, hvad skulle du så sige? Prøv det. Det kan ikke skuffe jer. På spildart.nu giver vi dig en oplevelse af, hvad det vil sige at dyrke dart som en seriøs sport, uanset alder. Klik ind på Danmarkskortet og find en dartklub nær dig, hvor du kan prøve talentet af via klubber i hele landet. Spil dart nu.